Ikippa, yes. Tikitluatse, nuen dam amaltatis takushimal. Kæmpe stort velkommen. Vi er virkelig glade for, at der er kommet så mange. Der var en hel del, der havde reserveret, men der er kommet lidt ekstra, så vi har åbnet op. Det tog lige et par minutter ekstra. Velkommen til aftens arrangement. Det vil foregå på dansk, men det vil blive oversat til grønlandsk. Der vil være simultantolkning, og hvis folk har brug for det, så skal de endelig bare gå op og tage høretelefoner, så de kan følge med. Vi har lagt et program op på Facebook, som vi kommer til at afvige en lille smule fra. Det er mindre ændringer, men som udgangspunkt, så kommer vi til at køre en præsentation først med Anne. Jeg introducerer først lige vores to samtalere. Så kører vi en præsentation fra Anne, en kort præsentation på 20 minutter. Og så starter vi ellers bare samtalen og går alt igennem, som er sket igennem historien. Og så har vi lige 10 minutters spørgsmål fra publikum, før vi tager en kort pause på 5-10 minutter. Og så fortsætter vi samtalen igen og slutter af med en halv times spørgsmål. Og vi mærker lige efter, hvor mange spørgsmål der egentlig kommer fra publikum, og finder ud af, hvor vi egentlig stopper samtalen og tager den næste runde af spørgsmål. Så jeg vil byde velkommen til Anne-Kristine Hermann, som er journalist og forfatter til bogen Imperiets Børn, som har fået en kæmpe omtale og blev udnævnt til årets historiske bog i 2021 i Danmark. Og Anne vil lave den her 20 minutters præsentation, hvor hun kan gå lidt mere i dybden. Og Pille Broberg er en markant profil efterhånden i Grønlands politik, er formand for Naleraq og er Inatsisartut-medlem. Og vi kommer til at have en spændende samtale i dag om, hvad der er sket gennem Grønlands historie, i nyere Grønlands historie. Så velkommen, og jeg håber, I vil nyde den her aften her, og vil komme med rigtig mange gode, interessante spørgsmål. Jeg vil give ordet til dig, Anne. Tusind tak. Jamen, tusind tak for indbydelsen, og hvor er det fantastisk, at så mange af jer er kommet. Og tak til jer, der kigger med på livestream også, fordi I gør det. Som sagt, så hedder jeg Anne-Kristine Hermann. Jeg er journalist og antropolog. Jeg har faktisk været journalist på KNR helt i starten af min karriere, og det var sådan, jeg begyndte at beskæftige mig med det her område. Det var også det, der gjorde, at jeg uddannede mig videre til antropolog. Historien i den bog, jeg har skrevet, den kalder jeg tit for historien om en kamufleret koloni. Og det gør jeg, fordi at den tager udgangspunkt i det store paradoks, der er i, at akkurat de år, hvor Grønland officielt set blev afkoloniseret, det vil sige årene mellem 45 og 54, det er også de år, som mange peger på som de år, hvor der var de mest brutale kolonipolitikker. Altså hvis I tænker på sådan noget som koncentrationspolitikken med tvangsflytninger, som mange af jer sikkert kender fra egen familier eller har hørt om. Daniseringen, hvor dansk blev indført som hovedsprog, og også i skolerne blev det første sprog. Og alle de her ting med nedsendelser osv., det bliver sådan set indført i en periode, hvor Danmark officielt set afkoloniserer Grønland. Og det er jo et paradoks, kan man sige, og det var det, jeg besluttede mig for at undersøge, hvordan søren hænger det sammen. Og jeg var startet med at kigge på, ligesom flere andre danske journalister igennem tiden har beskæftiget sig med det her eksperiment med 22 grønlandske børn, som blev sendt til Danmark. Det er en tragisk historie. Men det jeg tænkte meget over, efter at jeg havde dækket den historie for blandt andet KNR, det var, hvad søren var det, der gjorde, at man satte det her eksperiment i gang? Hvad var det i tiden, der gjorde det nødvendigt, og gjorde det til noget, som myndighederne mente var en god idé? Og i første omgang fandt jeg ud af, at det hang sammen med de reformer,
reformer i 50'erne, som vi kender som G50, den store Grønlandskommission, som udkom i 1950, som var en kæmpe, kan man sige, omkalfatring af det grønlandske samfund. Men så var det næste spørgsmål selvfølgelig, hvorfor iværksatte man den her enorme reformproces akkurat i 1950. Det er efterkrigstiden i Danmark. Der er masser af ting, man kan bruge ressourcer på. Og alligevel valgte den danske stat at bruge rigtig mange penge på meget kort tid at modernisere Grønland. På meget kort tid, og derfor også i en ret barsk proces. Så spørgsmålet er, hvorfor søren sker det her lige præcis i 1950? Og det jeg fandt ud af i min research ret hurtigt, det var, at det hænger rigtig meget sammen med storpolitik, international politik. I 1945 der blev FN dannet, og Danmark var et af de mange stiftende medlemmer. Og det, der blandt andet står i FN-charteret, som Danmark og de andre lande underskrev, det er i artikel 73e, at hvis man som nation i de forenede nationer i FN har territorier, som ikke har selvstyre, så forpligter man sig til at give dem det. Og det betyder med andre ord, at hvis man har kolonier, så forpligtes man til at arbejde hen mod, at de kan styre sig selv, bestemme over sig selv. Og Danmark nægtede faktisk i første omgang, at Grønland var en koloni, men der blev lagt ret stort pres på Danmark for at anerkende, at Grønland var en koloni, og det gjorde man så endelig. Og det har jeg så brugt mange år med støtte fra Kim Wall-fonden og Carlsbergfondet på at grave frem i FN's arkiver, i Rigsarkivet, Folketingets arkiv, Arktisk Instituts arkiver osv. For at prøve at optrævle, hvordan den proces foregik. Og det jeg fandt ud af, det er, at manden her i midten på billedet, Hermod Landung, som var den danske forhandler i 4. komité i FN, han blev en ret central figur for det, der kom til at ske, fordi vi er altså i en situation, hvor Danmark har sagt, okay, vi har en koloni, den hedder Grønland, og har sådan set forpligtet sig til hver eneste år at indsende lange rapporter om, hvordan man arbejder mod at forbedre levevilkårene og give befolkningen større politisk indflydelse og arbejde på, at grønlænderne får selvstyre. Men Danmark har jo ikke lyst til at give slip på Grønland, og det kan jeg komme ind på, hvorfor det blandt andet kan være. Så Hermod Landung her, han udtænker det, han selv kalder en tostrenget plan. Han siger, okay, nu har vi anerkendt, at Grønland er en koloni. Hvis vi ikke vil give slip på Grønland, så skal vi gøre 2 ting. På den ene side, så skal vi arbejde i FN på, at det her ord selvstyre i FN-pagten, at det kan fortolkes meget bredere. Det var sådan, på det tidspunkt var der ret stor konsensus om, at selvstyre, det var det samme som uafhængighed. Så I skal tænke på, at de lande, der var i FN, der var flere af dem, der var tidligere kolonier selv. Og så var der en stor sovjetblok. Det her det er under den kolde krig, og kolonimagterne, de 11 lande, der hed kolonier, det var vestlige lande. Så der var ret stort pres på, at kolonimagterne skulle give uafhængighed. Men Landung han sagde, hvad nu hvis vi kan få de andre lande med på, at selvstyre i virkeligheden også kan betyde, at man bliver indlemmet i moderlandet. Altså hvad nu hvis Grønland kan få selvstyre ved at blive indlemmet og opsuget i Danmark? Og det lyder måske sådan ikke særlig intuitivt, men argumentet var, at hvis nu grønlænderne får stemmeret til rigsdagen, ligesom danskerne har, så har de medbestemmelse over sig selv, medbestemmelse og altså på den måde selvstyre. Så det var den ene ting, Danmark skulle gøre, hvis man skulle holde på Grønland. Det andet, man så skulle gøre, som var en del af den her tostrengede plan, det var at udvikle Grønland lynende hurtigt, sådan at man overbevisende kunne sige til FN, at Grønland var en del af Danmark. Det er klart, at på det her tidspunkt, der var der så store forskelle mellem Grønland og Danmark, kulturelt og sprogligt, at det var meget svært at gå hen
med straight face og sige til de andre lande i FN, at Grønland var en landsdel af Danmark. Så derfor kunne man sætte en masse reformer i gang, som skulle nivellere de forskelle, der var i levestandarden og de sproglige og kulturelle forskelle, der var. Så mens Hermod Lannung stod for arbejdet i FN, så var det den danske statsminister, der dengang hed Hans Hedtoft, som kom til at stå i spidsen for moderniseringen, og det var ham, der i 48 nedsatte den store Grønlandskommission. Han løftede sløret for en del af grunden til det i en radiotale, han gav i 1948, hvor han blandt andet sagde, at Danmark er et lille land, og vi har haft vanskeligt ved at holde fast på de besiddelser, som vi i tidens løb har haft, men Grønland har vi endnu tilbage. Militært vil vi have vanskeligt ved at forsvare denne store besiddelse. I stedet må vi vise verdens andre nationer, hvorledes vi på en human måde forstår at føre grønlænderne fra det mere primitive stade op til det niveau, vi selv befinder os på. Dette er over for verden, hvor adkomst til at besidde Grønland. Med andre ord, vi kan ikke forsvare Grønland militært, men ved at overbevise verdens andre lande om, at vi har gjort et stort humant arbejde og ligestillet Grønland, så har vi, så kan vi legitimere og beholde herredømmet. Og det man skal huske, det er, at Hedtoft jo var statsminister i en tid, hvor det danske rige var skrumpet betydeligt. Så der var selvfølgelig både sikkerhedspolitiske interesser i Grønland, det her det er den kolde krig, Danmark vil gerne med i NATO. Der var også ressourcer i Grønland, man havde ligesom i dag en idé om, at der lå skjulte skatte gemt i den grønlandske undergrund. Men i mit arbejde i arkiverne, der synes jeg, det står meget klart, at den her nationalfølelse, som mange i Danmark havde, inklusive Hans Hedtoft, var den store motivation for det her arbejde. I 1944 havde Island revet sig løs fra den personalunion, der var med Danmark og var blevet en republik. I 1946 havde færingerne haft en afstemning om løsrivelse, hvor der faktisk var flertal, og der gik kongen, den danske konge, ind og opløste lagtinget og fik forhandlet en hjemmestyreordning igennem. Så I skal forestille jer, at Hedtoft, han står i en situation, hvor der på meget få år har været dele af riget, der er ved at gå af hænde, og nu står man i en situation, hvor Grønland kan ryge af hænde. Så man kan også se det i nogle af de ting, han har sagt på skrift. Det kan ikke være vores generations opgave at gøre det danske rige mindre. Det var vigtigt for ham at beholde territoriet. Hedtoft, han nedsætter den store Grønlandskommission i 48, og han har egentlig lovet grønlænderne, at de vil få stor indflydelse på den her kommission, men når man ser på sammensætningen af de i alt 105 mennesker, som bidrager til kommissionsarbejdet, så er det altså hver 10. Der er grønlænder. Og derfor kan man også se en række af de her telegrammer i Hans Hedtofts arkiver inde på Arbejdermuseet i København. De indløber fra hele kysten efter at Grønlands kommission bliver nedsat, fordi befolkningen er vrede og skuffet over, at de ikke føler sig repræsenteret i en kommission, som skal udstikke linjen for landet fremover. Og som I kan se her, så er det befolkningen i Julianehåb kolonidistrikt, som sammen har telegraferet, eller en gruppe, der sammen har telegraferet og protesteret til statsministeren over, hvis I kigger på den næstnederste linje her, at man har udeladt repræsentanter for de frie erhververe og handelens faste grønlandske personale. Og frie erhververe her, det er datidens slang for fiskere og fangere. Så dem, der sidder med i kommissionen, de repræsenterer ikke den jævne grønlænder. Og det gør selvfølgelig, at kommissionens arbejde er noget præget af både danske interesser og dansk mentalitet, dansk kultur, dansk syn på tingene. Men man sidder de her protester overhørigt fra dansk side, og i 1950 udkommer kommissionen som en stor beretning, som kort tid efter
bliver til 8 nye grønlandslove, som bliver vedtaget i den danske rigsdag. Og det den her kommission og lovene betyder i Grønland, det kan nærmest ikke det kan nærmest ikke forklares kort. Det bliver så fuldstændig omvæltende for det grønlandske samfund. Det er her, man indfører dansk som sprog i skolen og opdeler eleverne i et A- og et B-hold, hvor de bogligt stærke elever, eliten, nu skal tale dansk. Man begynder at lukke små bopladser. Faktisk så vil kommissionen have, at grønlænderne skal samles i kun 4 byer her på vestkysten. De 4 byer, hvor der ikke er storis, hvor man kan komme frem med skib hele året. Man starter en industrialisering. Ideen i det er, at Grønland skal gå fra at være et fisker- og fangersamfund til at være et industrialiseret fiskerisamfund på meget få år. Så man skal bygge fabrikker og nye boliger, som boligblokkene heroppe fra 1956. Og det betyder også, at det vælter ind med danske arbejdere og specialister. Der er et billede fra en af de danske håndværkerbarakker herovre, som vælter ind i landet for at bygge de her nye ting, og mange af dem ender også med at starte nye virksomheder, og der opstår en ny dansk overklasse, som der faktisk ikke har været tidligere i Grønland. Der har ikke været ret mange danskere, mens det er den kongelige grønlandske handel, der har kørt økonomien, der har det været et lukket land. Så det vælter ind med danskere, på godt og ondt, og mange af de grønlændere, som blev flyttet ind til de større byer, kommer faktisk paradoksalt nok til at gå arbejdsløse. I mellemtiden, så har Hermod Lannung, som jeg omtalte før, så er det lykkedes ham sammen med den belgiske og den repræsentanten for Storbritannien at få udvidet det her begreb om selvstyre i 4. komité, hvor man behandler de her ting, og det ender med i 1952, at FN vedtager resolution 648, som gør, at man udvider det her begreb selvstyre, sådan at nu er det ikke længere sådan, at en koloni kan blive afkoloniseret kun ved at løsrive sig, men der bliver 3 veje til officiel afkolonisering. Løsrivelse, det der hedder free association, som vi kommer til at snakke mere om, tror jeg lidt senere, og så indlemmelse i kolonimagten. Så nu mangler Danmark sådan set bare, at grønlænderne skal godkende planen, og man forelægger så det her spørgsmål på landsrådsmødet den 9. september 52, og de danske myndigheder, den danske landshøvding, som er formand for landsrådene, men som er dansk embedsmand, han er ikke valgt i Grønland på nogen måde, han præsenterer sagen sådan, at grønlænderne har mulighed for at få 2 medlemmer i rigsdagen, ligesom færingerne har. Og der er sådan set delte meninger i landsrådene. Der er helt klart en stor gruppe politikere i landsrådene, som er meget ivrige og gerne vil den her udvikling. Og så er der en anden gruppe, som er mere tøvende og er mere nervøs for, at Grønland skal miste sin egen identitet. Så fælles for dem er, at de udbyder sig noget mere betænkningstid. Man kan også sige, at de har sådan set ikke mandat til at træffe beslutningen, for det her tema har ikke været en del af valgkampen op til, at de er blevet valgt. Det vil sige, at de ved ikke, hvad deres vælgere mener om det, og de udspørger sig tid til at undersøge det. Men det bliver afvist af landshøvdingen. Grønlænderne får heller ikke at vide, at der faktisk er de her 3 muligheder, som de har ret til ifølge folkeretten. Faktisk er det sådan, at den danske regering holder en juridisk vurdering af en meget kendt juraekspert, professor Alf Ross, skjult for landsrådene. Den danske statsminister har telegraferet op til landshøvdingen og sagt, at man har fået lavet den her juridiske vurdering. Juraprofessoren mener, at det rigtigste vil være at give Grønland hjemmestyre med henblik på fuld
uafhængighed, men det har man valgt at censurere, og han har fået mundkurv på. Og landshøvdingen får strenge instrukser om af statsministeren ikke at fortælle det her til de grønlandske politikere. De grønlandske politikere er altså den 9. september i tvivl, vil gerne have mere betænkningstid. Alligevel så er det sådan, at når man kigger i landsrådsmødernes referater, så dagen efter er der konsensus på et lukket møde. Der er ikke ført referat, men på et lukket møde er der fuld enstemmighed om at lade sig indlemme i Danmark. Så kan Danmark gennemføre en ny grundlov, som jo kom i juni 53, for snart 70 år siden. Og så mangler der egentlig bare et sidste skridt i den danske plan, og det er, at FN også skal vedtage, skal ligesom nikke til og tage til efterretning, at Grønland ikke er en koloni mere. Og der er vi igen tilbage til Landung, som står herude til højre. Der kommer hans store diplomatiske evner igen i spil, fordi der er selvfølgelig i FN noget undring over, at der ikke for eksempel har været en folkeafstemning i Grønland. Hvorfor har man ikke bare bedt grønlænderne om at stemme om, hvad de gerne vil? Men Landung, han har lykkes med de år, der går op til at give Danmark et ry som en meget progressiv og supermoderne og meget godhjertet kolonimagt. Blandt andet så har han, det her det er et billede fra det, som Landung selv kalder en propagandatur, som han har inviteret de to her i midten, de to højtstående embedsmænd fra FN. Han inviterer dem på den her propagandatur rundt i Grønland for at vise alle de nye fabrikker og boliger og bygninger, og det er sådan noget, der gør, at han bliver rost meget højt, og Danmark får meget ros i FN. Så det lykkes ham ved også at holde en masse eller flere oplysninger skjult for FN, og få de stemmer, der skal til, sådan at Grønland kommer af FN's liste over kolonier, da resolution 849 bliver vedtaget i 54. Så for lige at opsummere, og så er jeg færdig. De vigtigste fund, jeg synes, jeg har gjort i mit gravearbejde, det er altså, at Danmark, eller de store problemer med den her proces, Danmark påstod over for FN, at der var tætte religiøse og kulturelle bånd mellem danskere og grønlændere. Og man kan sige, i hvert fald det med kulturelle bånd, det er jo blandt andet et produkt af, at man har ført de her lynreformer op til 54. Danmark påstod også over for FN, at der ikke længere var rene inuitter i Grønland. Landung siger faktisk til de andre i FN, at man kan slet ikke se forskel mere. Det er så opblandet inuit og skandinavisk blod, og jeg er glad for, at I griner af det, fordi så behøver vi ikke at tale mere om, at det måske er noget absurd. Så siger Danmark også til FN, at det faktisk er grønlænderne selv, der har taget initiativ til at blive indlemmet. Men det er det ikke, når man kigger dokumenterne efter, så er det Hans Hedtoft, der rejser spørgsmålet i det, der hed Rigsdagens Grønlandsudvalg, som altså var et udvalg nede i Folketinget i København, hvor der sad 2 grønlandske repræsentanter. Og de 2 grønlandske repræsentanter, de siger faktisk, ja, vi går godt nok personligt ind for det, men vi ved, at der kan være forskellige holdninger hjemme i landsrådene, så vi vil gerne undersøge, hvad holdningen er derhjemme. Alligevel dagen efter skriver Rigsdagens Grønlandsudvalg til statsministeren, at der er fuldstændig enighed i landsrådene om, at grønlænderne gerne vil det her. Så der bliver altså virkelig sprunget nogle vigtige mellemregninger over, kan man sige. Den danske regering siger også til FN, at grønlænderne kender de øvrige muligheder, som de har, altså det her med free association eller løsrivelse. Og man kan i sagens natur ikke bevise, at nogen ikke vidste noget, for det efterlader jo ikke nogen spor, kan man sige. Men jeg har prøvet at trykteste det her med, at at grønlænderne kendte de andre muligheder, og det jeg har gjort, det er blandt andet at kigge på dagspressen, både den grønlandske og den grønlandsksprogede og den danske avis, der var her dengang.
og på de dagsordner, der er for landsrådsmøderne. Og der er altså, jeg har fået hjælp, skal jeg sige, til det grønlandsksprogede, men der er altså ikke nogen spor af, at det har ikke været en eneste gang op at vende i dagspressen eller i dagsordnerne. Så jeg mener, at man godt kan antage, at det ikke har været almindeligt kendt i befolkningen. Eller blandt politikerne for den sags skyld, selvom der kan være enkelte, der har vidst, hvad mulighederne var. Og så er der altså problemet med, at man tilbageholder de her juridiske vurderinger for landsrådet, at man kun giver landsrådet 2 dage til at beslutte sig om så vigtigt et spørgsmål, uden at kunne vende det med baglandet og befolkningen. Og endelig, at det sker på et lukket møde, så vi faktisk ikke ved, hvordan den enstemmighed er opstået, om der er blevet lagt pres på en eller anden måde. Ja, det var en speed gennemgang af 10 års arbejde. Tak. Ja, kæmpe tusind tak for din præsentation af det. Vi har jo glædet os rigtig, rigtig meget til at få den her samtale i gang. Og jeg tænker, at nu har vi jo lavet et program, hvor vi skal gennemgå bestemte ting, men jeg kan enormt godt lide at holde det så uformelt som muligt. Så jeg tænker, når vi nu gennemgår det her, så kan det godt være, at programmet ser ud på en bestemt måde, men vi kommer nok til at springe lidt rundt i det. Og det håber jeg, at folk kan følge med i, fordi der er en hel del information jo, som du deler i den her bog. Ja. Og måske jeg godt kunne tænke mig at høre, det første, som vi har lagt ud med i programmet, det er jo at snakke lidt om den her afkoloniseringsproces i FN. Som du deler med os her, så kan vi jo høre, at der er en hel del rænkespil. Det er ikke gået helt rent for sig, og Danmark har udladt nogle informationer og decideret misledt. Og al den her information skal jo gerne lede til en eller anden form for handling, kan man sige, fordi det her, det er jo en historisk uretfærdighed. Og ligesom at man i akademia snakker om, at man genererer en hel masse viden, men det bliver ikke rigtig brugt til noget. Hvad er det, vi skal bruge den her viden til? Hvad er det, vi skal bruge den her bog til? Og der mener jeg jo personligt, at det er en ekstremt vigtig bog for Grønland, men det kræver altså, at vi får de her samtaler i gang, og at befolkningen har adgang til den her viden, og vi kan få snakket nuancerne igennem. Så jeg kunne egentlig godt tænke mig at høre dig, Pile, når du hører om alt det her, og du har læst bogen med jer flere gange. Du har i hvert fald fortalt mig mange gange, hvor harm du er blevet, når du ligesom opdagede flere og flere detaljer. Hvad tænker du i forhold til det politiske aspekt af det her? For vi skal jo have noget, hvad skal man sige, politisk diskussion i gang om det her. Altså Anne er jo med i dag som en neutral spiller, der præsenterer nogle fakta for os, men hun er journalist og researcher og skal forholde sig neutral, som hun gør til perfektion, så vi skal jo egentlig bare bruge den information og de her fakta her til noget. Og hvad tænker du om det? Først og fremmest, så det er rigtigt, jeg har læst den på gangen. Og som han refererer til, det han mener med, når jeg skriver, jeg har ham. Jeg tager screenshots af bogen, selvom man ikke må kopiere den uden tilladelse. Og så sender jeg noget til Juno og siger, så kommer der nogle mindre pæne ord. Men noget af det, som jeg tænker, som er det umiddelbare, som er den, jeg tænker, der burde være det mest logiske, det er i stedet for, at jeg sidder her og fortæller jer, hvor harm jeg er over det, hun finder ud af, så er vi nødt til at sørge for, at det her bliver oversat til grønlandsk, og kan indgå i uddannelsesmaterialet i alle læreanstalter. Fordi det her, det er ikke en holdningsbog. Det er ikke Nellera, der har siddet og skrevet noget, hvor vi tænker, nu skal vi have selvstændighed, nu finder vi på nogle ting og sager. Nogle gange kunne man godt tænke, at vi havde hyret hende til at producere det her. Det skal lige nævnes, det har vi ikke. Men når man ser sådan en bog og læser den, og forstår, historien gentager sig selv, hvis ikke vi lærer af den, så er min første tanke, det er, hvis vi skal debattere bredt, hvad skal vi bruge det her til, hvad skal vi fremadrettet, så er vi nødt til at have det her oversat. Og det er, tror jeg, et fælles politisk ansvar, vi kommer til at kæmpe for i hvert fald.
Altså jeg kan kun sige, at jeg er meget enig, og sådan set, altså i det med oversættelsen. Jeg ved ikke med resten. Men, og jeg har faktisk forsøgt at finde, som I sikkert godt ved, så kan man ikke udgive, så er det svært at udgive i Grønland på kommercielle vilkår. Det er faktisk næsten også umuligt i Danmark, fordi vi også er et meget lille publikum. Men det er ikke, jeg har ikke fundet fondsmidler til det endnu. Mit forlag har ellers været meget hjælpsom og vil gerne hjælpe med processen og alt det praktiske. Jeg vil også gerne give rettighederne, altså donere dem til hvis der er nogen, der vil gøre det, ligesom jeg har gjort til dem, der har gjort det, har oversat den til færøsk. Vi har ikke, hverken jeg eller mit forlag i Danmark, behov for på nogen måde at tjene på det. Vi vil meget gerne have den oversat. Men det koster penge, og de penge skal findes i fondsmidler. Så I ved, at jeg har søgt flere fonde, og jeg arbejder på sagen, så godt jeg kan. Ja. Men det er vi rigtig, rigtig glade for. Jeg ligger jo genkendende til det her, og har fået mange henvendelser fra folk om ikke det her, den information, du præsenterer i bogen, om ikke den er tilgængelig på grønlandsk. Der er utrolig meget information i den, og det er jo begrænset, hvor meget folk egentlig kan tage ind, fordi at du har haft tid til at researche, og har brugt flere år på den, og rejse rundt. Du har været i New York og rundt omkring for at finde frem til alt det her. Men der er en kæmpe begrænsning i, at grønlandsk jo er et, hvad skal man sige, ikke verdens mest udbredte sprog, så det overhovedet at skulle have så svært ved at finde adgang til den viden, som du har fundet frem til, for det har jo taget en masse arbejde. Og det har også været noget af en bombe, kan man sige. Altså, du har været i medierne, efter bogen blev udgivet, og det har givet anledning til en masse konflikter og debat, som jo er rigtig sundt for os alle sammen. Jeg kunne godt tænke mig at dykke lidt ned i nogle flere detaljer. Ja. Noget af det her, du gennemgår. Nu fik du nævnt det her med free association, som jo er en ting, som Nalle Rak også har snakket meget om. Det har jo politiske implikationer, at man har haft den her proces, som du forklarer her, hvor Danmark ikke har delt sin viden med grønlændere i forhold til de muligheder, man har haft. Så kan du uddybe noget omkring den proces, der var i landsrådet, det her, der har været de her lukkede møder, og det, at man har haft den her adgang til free association, men som ikke er blevet til virkelighed? Ja, altså, det man skal i hvert fald forstå, det er jo, selvom det kan lyde paradoksalt i dag, så var Grønland ikke selv repræsenteret i FN. Altså det vil sige, og sådan var det for alle kolonier, at al den information, som FN fik om Grønland, fik de gennem Danmark. Og al den information, grønlænderne fik om FN, gik også igennem Danmark. Så Danmark har jo været på godt og ondt gatekeeper. Det er meget sjovt, fordi noget af det, som... jeg kan ikke huske, om jeg nævner det i bogen, men Landung, han får trykt i 54, inden at den her afstemning skal ske i flere komité og siden i generalforsamlingen, så får han optrykt sådan en lille pjece på grønlandsk om sådan oplysning til borgerne om FN. Men den bliver præsenteret som om det er en, der har været tilgængelig i Grønland, men den er altså trykt i 54, 2 år efter, at beslutningen er taget. Ikke? Og han får den omdelt til alle de delegerede. Så, og det er bare for at sige, altså den information, hvis det var i dag, så var det jo anderledes. Så kunne man gå på internettet, eller altså så ville man formentlig på en eller anden måde fra Grønlands side, det ville være svært at holde Grønland, det vil være svært for befolkningen ikke at finde ud af det, fordi man har eller i hvert fald for politikerne, ikke? At der vil være andre kilder, der vil være, altså men det skal man jo bare forstå, det er der ikke på det tidspunkt. Så den information, der skal være givet, igen kommer jo fra Danmark. Og der er ikke nogen, jeg tror ikke, der er tvivl om, at der er nogle enkelte grønlændere i landsrådet, sådan en som Akku Lynge, tror jeg formentlig godt har vidst noget mere, fordi
at han også blandt andet sad med i det her, han var delegeret i det her Rigsdagens Grønlandsudvalg, som jeg omtalte. Men jeg tror ikke, der er tvivl om, at langt de fleste, hverken politikere og slet ikke befolkningen, kendte til de her processer. Det kan man faktisk, der er en anden måde, man også kan, der er en anden stærk indikation på det, det er, da det der billede, der var før med Hermod Landung og de her 2 FN-embedsmænd, da de rejser rundt i Grønland, så holder den ene af dem, Victor Ho, han holder en radiotale i Grønlands Radio. Og der fortæller han altså sådan helt fra grunden, hvad FN er, og hvad 4. komité og afkolonisering og sådan. Altså han fortæller nogle ting, der er så basic, at det giver, det siger noget om, at det var ikke noget, der ligesom var en del af samtalen på det tidspunkt. Fordi så var det ikke nødvendigt at sige det, kan man sige. Giver det mening, hvad jeg siger? Altså at når han ligesom skal sidde og skære ud i pap, hvem FN og 4. komité overhovedet er, så giver det jo et nys om, at de har oplevet et Grønland, hvor folk ikke med det samme sagde, nå, det er dig, der er Victor Ho fra 4. komité, okay. Jamen jeg tror, at de fleste kan forstå, at det var svært tilgængeligt at få fat i info. Pelle, hvad tænker du om det her? Nu har du jo stået i spidsen for den her Free Association bevægelse, eller den her retorik omkring den mulighed, som vi jo ikke fik dengang. Kan du uddybe noget omkring, hvad er det, vi skal se fremadrettet? Lad mig sige på den her måde, for at lige understøtte noget af det, hun siger. Jeg tvivler stærkt på, at hvis jeg gennem Telex, skulle til at sige morsekode, gennem Danmark skulle have oplyst mine rettigheder om at kunne få Free Association, så tror jeg heller ikke, vi var kommet længere, end vi er i dag. Men når vi går tilbage og kigger på vi har jo fundet nogle af de samme formuleringer i FN, hvor vi i vores formulering af Free Association-ønsket ikke har forstået sammenkoblingen mellem, hvordan kunne man gå fra, at man sagde fra FN, sådan her skulle det foregå, og vi endte op i 53 med at blive danske statsborgere. Men vi kunne ikke se, hvad det var, der foregik. Så når vi så sidder og kigger på Free Association-delen, som er skrevet ind i Grønlands selvstyre, altså det står skrevet ind i den folketingslov, vi følger i dag, at Free Association er en mulighed, så begynder der at ringe nogle klokker og sige, hov, jamen så er vi koblet til det, der hedder resolution 1541, hvor blandt andet Free Association er beskrevet. Men så går man tilbage og kigger, som Anne-Kirstine også har fundet, de tidligere beslutninger om, som rent faktisk beskriver processen. Og så er vi tilbage igen, det er en afkoloniseringsproces, hvor man lige pludselig kan se, der er blevet hoppet over gærdet nogle steder. Så er vi tilbage til det, hvad betyder det så politisk i dag? Jamen det betyder, at når vi har siddet og snakket om Free Association, så er det ikke noget, vi sidder og finder på. Så er det fordi, vi har siddet og kigget på, hvad er det næste naturlige skridt? Og det er så vel at mærke, før man fandt ud af, hvordan de rent faktisk har lavet processen i 53. Man tænker, det er fint, det er historien, nu skal vi så lære af den. Hvad betyder Free Association? En Free Association, den tolker vi på præcis samme måde, som en selvstyrelov er i dag. Nemlig at man har en tidligere koloni, der samarbejder med en kolonimagt. Så er der nogle ting, man ikke kan løfte selv. Det samarbejder man med kolonimagten om at få løst. Præcis det, som vi kender som et Grønlands selvstyre i dag. Når så samtidig vi kigger på, at vi er anerkendt som et folk, hvem er vi så? Hvem er det, der får den der Free Association ret? Og så er det vi tilbage til nogle af de afdækninger, hun kommer med, hvor hun blandt andet viser den influx, der har været, den måde, man har flyttet danskere her, for ligesom kickstarte den her danisering, og ligesom der er ingen forskel på vores udseende og sprog og kultur, som FN får at vide. Men til i dag, hvordan gør vi det så? Så når vi kigger på det politisk, så er det svært ikke at få den der bekræftelse på, Free Association må være det næste naturlige skridt. Men samtidig, så kan man også stille spørgsmål om, skal man så ikke bare gå hele vejen i stedet for? Men det er jo så der, hvor vi har lagt den plan, hvor vi siger, vi kigger på nogle af de betingelser, der har været stillet op for Free Association, og siden det er nævnt som en mulighed i selvstyreloven, udover fuldstændig adskillelse fra det danske kongerige, så tænker vi lidt, det er den vej, vi kigger på det. Og Anne, du har... Ja, det er også fordi, nu
du tidligere det der med, hvad, altså nu er den information, jeg har fundet, den er så kommet frem, og hvad skal det så have af juridisk betydning? Og der ved jeg, at altså jeg er jo ikke jurist, men de jurister, folkejurister, jeg har talt med, siger, jamen egentlig så de problemer, jeg afdækker, så der er en masse sociale problemer, som jeg synes mangler at blive taget hånd om, og man kan snakke måske om at få udredt det, og det er også noget, der er under opsejling, ved vi med historisk udredning osv. Men det juridiske, er det jeg får at vide af folkeretseksperter, at der er selvstyreloven har sådan set gjort bod på det. Og der ved jeg, at du mener jo ikke, at selvstyreloven er, altså du mener, at free association kan noget andet, eller sådan, og der tænker jeg, kan du prøve at sige noget om, hvorfor du synes, at selvstyreloven ikke er tilstrækkelig, eller hvad man kan sige? Det er et meget godt spørgsmål, og det er et simpelt ord, men som dækker over en frygtelig masse. På dansk hedder det højhedsretten, og det er, man bestemmer over eget. Man er herre i eget hus. Selvstyreloven, den gør, at Danmark har højhedsretten over Grønland. Og den illusion, vi har om at bestemme noget, den ser vi hele tiden eksempler på, som dengang det her foregik, hvor Danmark skal ligesom guide beslutningerne. Vi skal hele tiden spørge om lov. Vi får ikke den fulde sandhed at vide, og så træffer beslutninger på uoplyst grundlag. Når vi så får højhedsretten, som en free association betyder, så betyder det i sidste ende, at vi ikke skal spørge nogen om noget. Det eneste, vi sådan set skal have vedtaget ved selvstyreloven, eller gennem selvstyrelovens næste skridt, det er, at FN anerkender, at vi er en stat, og at det danske Folketing i henhold til selvstyreloven, som de sagde, de ville gøre, og sådan set også ellers havde lovet FN, giver slip på 98% af det danske kongerige. Men jeg tænker bare, at mange af de få free association aftaler, der er der jo stadig en større stat, tror jeg i alle tilfælde, som står for eksempel sikkerheds- og forsvarspolitik. Så kunne man ikke bare, spørger jeg naivt i gåseøjne, hjemtage nogle flere hjemtage udenrigspolitikken, og så stå det samme sted? Altså måske vil jeg lige hoppe ind her. Undskyld, at jeg tager din det er rigtig godt, du tager den op, fordi noget vi også har skrevet op i programmet, det er måske lige at gennemgå nogle af de her resolutioner, som faktisk er vigtige for befolkningen at vide lidt om. Og det berører jo lidt det her, det vi snakker om nu, det der står i de her resolutioner. Og der ved jeg ikke, om du allerede fik en indskydelse der. Altså, vi kan blive ved i mange timer om det her, fordi vores grundlæggende udfordring er jo vores rettigheder. Fordi diskussionen kommer unægteligt den dag, der skal være en folkeafstemning her, hvor validt er den? Har den nogen som helst nogen ben at gå på? Vil FN anerkende det? Vil Danmark anerkende det? Hvad er det, vi skal fortælle befolkningen? Og så er vi inde i lidt af det, du siger med resolutioner nemlig. Hvis vi ved, vi fra folkeretseksperter har det på vores side at kunne sige, det er vores suveræne ret at afgøre, hvad vi vil, så er det også simpelt at træffe det næste naturlige valg. Men grund til, at jeg bliver ved med at sige, free association er det nærmeste, det har noget at gøre med tryghed. Nogle gange så flytter børn ud, de starter med at bo i kollegie, før de ligesom går videre i livet og får deres eget hus eller egen lejlighed. Og når vi allerede ser, at Danmark fra starten af sagde, at vi kan ikke forsvare Grønland, og vi ved fra 51 har der været en forsvarsaftale med USA, således at USA står for forsvaret af Grønland, jamen så er der nogle naturlige næste skridt, vi tænker, under rettighederne, vi har lov til at give, som skal fastsættes, det er, hvem skal vi så have et samarbejde med om at forsvare landet? Fordi at gå fra 5 millioner mennesker, der ikke kan forsvare Grønland, hvis det bliver angrebet af Rusland, eller hvem der nu skulle være fjenden, til at 50.000 mennesker skulle gøre det, det giver ingen mening. Og det er derfor, vi blandt andet kender Monroe-doktrinen, hvor vi er i USA's baghave. Jamen, så er det næste naturlige det at sige, hvad er vores rettigheder ud fra de konventioner, som der har været lavet. Og så hvis man kigger på bogen, hvordan vi er blevet nægtet egentlig at få de rettigheder, så tænker jeg, i stedet for at vi sådan peger for meget fingre, så finder vi ud af, hvad er vores rettigheder, og vil vi gøre brug af den. Det er nok mere det vigtigste. Jeg tror,
det her det er jo måske lidt en segue eller mulighed for at dykke ned i noget af det, der har været meget, meget kontroversielt i Grønland, og det er spørgsmålet om identiteten. Fordi vi kommer ikke udenom, at når vi snakker resolutioner og historiske processer, hvor vi har haft med det grønlandske folk og inuit og kolonialisme hvor mellem to forskellige folk, så kan vi ikke undgå at snakke om om identitet. Og jeg tænker måske lidt, at vi kan lige lade den her hænge som en lille cliffhanger og tage en lille pause. Og før vi tager en lille pause, kan vi lige tage 5 minutter til de første indledende spørgsmål. Jeg tænker, vores oversætter, han er alene i dag, så det er en lidt hård opgave at skulle tage så lang tid med konstant snak og skulle oversætte. Så vi laver lige nogle flere opdelinger, end vi har planlagt. Så jeg vil høre, om der er et første spørgsmål. Jeg kan se en hånd herovre. Måske 2 hænder allerede. En mikrofon måske over til den, der vil stille spørgsmålet. Jeg vil lige sige undskyld. Jeg kommer til at insistere lidt på, at vi holder spørgsmålene kort og præcise. Helst gør det på et halvt minut, 30 sekunder, og jeg holder lidt øje, og kommer nok til at afbryde, hvis det er, at det bliver for langtrukken. Bare så vi får plads til så mange spørgsmål som muligt. Først tak for, at vi har mulighed for at stille nogle spørgsmål, og også lytte til jer. Men den største tak, det er til Anne-Kirstine for bogen. Vi har jo 70 år med ligestilling med den danske stat, men vi er ikke ligestillet endnu. Det jeg tænker på, Anne-Kirstine, det var jo en fantastisk bog, du fik frembragt der. Det må jo have rystet nogens grundvolde et eller andet sted. Specielt folk, som har retsbevidsthed. Har der været nogle reaktioner fra FN? Har der været nogle reaktioner fra danske politikere, især i forhold til den sandhed, der er blevet forholdt den grønlandske befolkning tilbage i begyndelsen af 50'erne? Ja, tak for det spørgsmål. Altså, jeg må indrømme, at jeg var overrasket. Altså, bogen fik jo meget stor medieopmærksomhed i Danmark. Og det, altså, der var også fokus fra forskere. Jeg udfordrer jo noget af det tidligere forskere har skrevet og fremlagt, så der har jeg været i nogle debatter. Men det overraskede mig faktisk, der var ret tavs fra politisk side. Vi sendte bogen rundt til alle grønlandsordførere i Folketinget, og selvfølgelig også de grønlandske medlemmer af Folketinget. Men der var ikke, altså, der opstod ikke den debat, og det har også undret mig, men jeg tror blandt andet, det hænger sammen med, at når det gælder grønlandspolitikken, så er der meget stor konsensus i Folketinget, også meget større, end der egentlig er i det danske folk. Så man kan sige, der var større indignation i den danske presse og blandt læserne, end der har været politisk set. Og det har også overrasket mig, faktisk. FN, nej, altså der har jeg ikke, men det er jo også et spørgsmål om at få det oversat og få det længere ud. Work in progress. Pelle, du har en kommentar til det? Et lille afklarende spørgsmål. Når du siger, blandt danske politikere er der større konsensus om nogle ting. Ja. Skal det så forstås på den måde, at de er måske klar over det, men lidt ligeglade med det? Eller hvordan skal man forstå den? Nej, altså det er jo gidsninger det her. Men så vidt jeg er orienteret, så når man ser på danske meningsmålinger for danskernes holdning generelt til for eksempel Grønlands selvstændighed, så er der et flertal af danskerne, så vidt jeg er orienteret, der mener, at det skal grønlænderne have ret til, hvis de beslutter sig for det. Men synes man ser på, nu ved jeg ikke, hvordan det er med, nu har vi et andet folketing altså et relativt nyt folketing, men det har i hvert fald været sådan, at i Folketinget, der har holdning ikke afspejlet befolkningens holdning. Altså, der har været en større modstand mod Grønlands selvstændighed, der egentlig er i den danske befolkning, og det kan der jo være forskellige grunde til. Altså, der er jo selvfølgelig mange politikere, der ved en masse, vi som
altså vælgere ikke ved. Så det kan jeg jo ikke sige, hvad det kan skyldes, men det er jo i hvert fald bare noget, jeg har bidt mærke i, at der måske er en større tilbageholdenhed og måske også større berøringsangst, end der egentlig er hos den jævne dansker. Jeg tror, vi kan dykke meget længere ned i det, fordi det berører jo også nogle af de andre ting, vi meget gerne skal snakke lidt om i programmet. Det er netop, hvad betyder Grønland for Danmark? Altså, hvorfor er Grønland så vigtig? Og hvorfor er det, man ønsker ikke at opløse rigsfællesskabet fra dansk side? Det kan vi dykke lidt længere ned. Jeg tror, der var et spørgsmål til, som vi måske tager lige før vi tager en pause. Ja. Ja, trods alt må det være en helt hav af grav dyb i efter din bog. Men til sommer, 21. juni, der er 12 år siden, vi fik selvstyre. Og der er stadigvæk, som jeg anser det, vi har overhovedet ingen fri demokratisk ytringsfrihed. Det har vi stadigvæk ikke. Vi har stadigvæk ikke økonomisk magt, men vi har politisk indflydelse i vores eget land. Og derfor den første regering i selvstyretiden, blandt andet godkendte efter min indsigt, at de har godkendt hjemløsheden. Og siden bliver vi med at spørge, jeg selv stadigvæk er hjemløs, bliver vi med at spørge, hvorfor har vi fået selvstyre uden indhold? Sådan er Grønland i dag. Men selvfølgelig er det meget interesseret, hvad FN's mange af de der cirkulære numre. Men nu er det tid på at kigge på vores selv, at vi selvstyre, da vi fik selvstyre, har vi gevaldigt snydt os selv, må jeg gerne sige, fordi i paragraf 7 i selvstyreloven, stykke 1.1, der står, grønlandsk sprog skal være officielt. Det gælder kun et par dage. Jeg ved ikke, hvorfor grønlandsk medier vil ikke beskæftige. Hvorfor er den lov ikke blevet implementeret? Vores daglige Grønland, mere end 80% kommunikerer hinanden grønlandsk. Hele Grønland. Og så vores administration er rent dansk. Jeg kan henvise til... Det er rigtig gode og vigtige pointer, men vi skal sørge for, at vi har nogle klare, præcise spørgsmål. Så hvis du kan opsummere eller runde af, og så hvis du har et spørgsmål. Skal vi så bruge tid på, som jeg anser, bruge tid på at spille og undersøge, hvad FN har sagt. Men hvornår skal vi så komme til vores tid for i dag, hvor vi har selvstyre? Hvornår kommer vi så dertil? At det vil tage mange år endnu. Så, hvor står vi hen? Skal vi stadigvæk blive med pakket ind i dansk magt? Hvor klemmer Grønlands virkelig ønske? Tak. Rønner, jeg tror måske den er mere stilet mod hele. Det tror jeg også. Nu prøver vi at tage det meget objektivt, selvom det er meget svært for mig. Men i 2010, der vedtog Inuit Ataqatigiit sammen med deres koalitionspartner en sprogpolitiklov, som sagde i paragraf 3, stykke 3, at dansk kan bruges som officielt sprog. Og dette på trods af, at den danske statsminister havde sendt brev til FN om, at grønlandsk er officielt sprog i Grønland. Så når vi sidder og kigger på mange af de her ting, der kommer, så kommer spørgsmålet altid, har I ikke selv været med til det? Lige præcis det der vil jeg give dig helt ret i. Der er nogle ting at sige med selvstyreloven, som vi godt kan komme ind i politisk, men vi har selv heroppe igennem Inatsisartut vedtaget, at selvom der står grønlandsk er det officielle sprog, så kan dansk også bruges i offentlige anliggende. Og det underminerer jo fuldstændig det, man har vedtaget ved selvstyreloven. Og så kan vi komme ind på mange af de andre ting, tror jeg senere. Godt. Jeg tror, vi lige runder af før pausen her, så kan I lige strække benene, tage noget vand, der er kage, og så går vi i gang igen 5 minutter over halv. Altså 17:35, så går vi i gang. Så har I bare været her.
Jo nu. Måske starte med den. Fordi det er reelt. Og så lige starte med. Ja, vi skal så småt til at gå i gang, så hvis I har fået strukket benene og hentet den sidste småkage, så må I meget gerne sætte jer, og så går vi i gang med det samme. I får lige lidt sekunder her. Ja, jamen vi slap jo lidt med en cliffhanger, og jeg tror måske før vi dykker ned i det her med identitet, og hvorfor det politiske emne er blevet taget op i Inatsisartut, så kunne vi måske lige snakke lidt om hele det her med Grønland, og hvad Grønland betyder for Danmark. Hvorfor har man en interesse i at beholde Grønland? Alle de her handlinger, som er sket gennem historien, som du har forklaret om. Hvad er bevæggrunden og baggrunden for det? Ja, altså jeg kan jo kun snakke om den periode, jeg har undersøgt, og ikke så meget om, hvad bevæggrunden er i dag. Og oven i det kommer også, at det er jo, når man laver arkivarbejde, og ikke kan spørge de kilder, der var, hvorfor gjorde I det her? Så jeg beror jo på, for de er alle sammen døde nu, de embedsmænd, der var dengang. Så jeg kan jo kun svare ud fra det, jeg har fundet i arkiverne, og det er sjældent, at folk skriver ned, jeg gør sådan og sådan, fordi sådan og sådan. Så man skal jo fortolke den motivation, der ligger i spor rundt omkring. Ikke? Altså, det er ikke sådan, at det er skrevet ned sort på hvidt, at nu gør vi sådan og sådan med det her formål, eller med det her formål. Men der findes tegn på det. Selvfølgelig noget af det, som jeg også citerede Hans Hedtoft for at sige, synes jeg jo er et vigtigt vink med en vortenstang. Altså at Danmark havde den her sådan territoriale følelse af at skrumpe, som man ikke havde det godt med. Og så kan man diskutere, hvorfor er det så vigtigt ikke at skrumpe? Hvorfor er det så vigtigt ikke at miste Grønland som territorie? Og der er jo både, det nævnte jeg også, men der er vi jo både inde i noget sikkerhedspolitisk, at Grønland i de her år bliver adgangsbillet for Danmark til FN, og en stor del af det danske bidrag til FN. Der er også, det har jeg også fundet i arkiverne de samme år, Rigsdagens Grønlandsudvalg har kommissioneret, altså der er nedsat et konsortium af store danske virksomheder, fordi man i de her år finder bly og zink over i Østgrønland i Mestersvig. Og der bliver lavet en rapport til de danske politikere, der siger, at det her det vil fuldstændig omvælte dansk økonomi og have de her naturressourcer. Så der er jo forskellige, man kan sige, der er nogle økonomiske potentielle motiver, der er nogle sikkerhedspolitiske motiver, men jeg mener faktisk, i hvert fald, det er min fortolkning ud fra de arkiver, jeg har brugt så lang tid til at kigge på, at det, der i hvert fald gennemsyrer dem, det er faktisk nationalfølelsen. Så når jeg ser på de argumenter, der bliver brugt i møderne, så er det ikke sådan noget, det må vi gøre, for vi har brug for naturressourcer fra Grønland. Det er argumentet om, det må vi gøre, for vi kan jo ikke opgive territoriet. Det vil være, et tab af ære på en eller anden måde. Og det synes jeg faktisk er meget interessant, fordi vi har en forestilling om, at staten er en rationel aktør på en eller anden måde, der handler ud fra ting, der kan måles og vejes. Ja, bare lige for, jeg husker nemlig i bogen, at du nævner konkrete tal. Altså nu nævner du for eksempel de potentialer, man så i bly og sølv og guld. I konkrete tal var det jo 1-2 milliarder
datidens penge, som jo svarer til 20-40 milliarder, 20-30-40 milliarder i nutidens penge. Så altså, der er nogle konkrete tal, som du har fundet frem til i bogen, ud over de geopolitiske argumenter for, at Danmark skulle beholde Grønland. Ja. Og det er jo vigtigt at, ligesom at kigge på, for du gennemgår jo faktisk i bogen de her forskellige perioder, og hvad det også økonomisk betyder for Danmark og deres aktivitet. Ja. Så udover det her med miner og altså minedrift og hvad der er af råstoffer, så peger du også lidt på det her med, hvad skal man sige, i lidt tidligere historie, hvad Hvalsbæk og Grønlands Sælsbæk og så videre har betydet for dansk økonomi i forhold til lys. Ja, for det er mest for at sætte på plads. Jeg tror, at mange danske læsere vil tænke på Danmarks og Grønlands relation, hurtigt komme til at tænke på bloktilskuddet, og det, at Grønland bliver anset som en udgift for Danmark. Og der er det vigtigt at forstå, at på det her tidspunkt, hvor de beslutninger bliver truffet, der er Grønland ikke en udgift for Danmark. Der går det cirka lige op med indtægter og udgifter. Danmark har haft indtægter på Grønland indtil cirka 1900. Og i de år, der så er fra 1900 og frem til 40'erne, slut 40'erne, der er der sådan cirka lighed mellem indtægter og udgifter. Og det er så her, vi hopper ind i det her med geopolitik, fordi på et tidspunkt, så skriver du jo også, at Eske Brun i den her proces her, i forhold til FN, og man skal argumentere for at beholde Grønland, så siger han jo direkte, nu kan jeg ikke huske præcis, hvad for en side det er, men det står der i, at man skal beholde Grønland, uanset om det er en underskudsforretning. Og der kan man jo sige, der skinner det geopolitiske igennem, fordi man ser en interesse i at beholde Grønland uanset hvad, og USA har forsøgt at købe Grønland også. Det geopolitiske eller det følelsesmæssige, kan du også sige. Altså i hvert fald det, at kroner og øre ikke er det vigtigste. Så jeg giver dig ret, og det igen, vi kan kun fortolke på det, fordi jeg har i hvert fald ikke set nogen, der sådan har skrevet, hverken Eske Brun eller Hans Hedtoft, måske Hans Hedtoft i det citat, jeg fremhævede før, er det tætteste, der kommer på. Men ellers så er det jo noget, man må udlede af det, de har sagt i forskellige sammenhænge. Og man kan sige, det er jo et eksempel på, i hvert fald for Eske Bruns side, der har jo også været forskel på, hvordan de forskellige aktører har set på det. Men for Eske Bruns side, så siger han, at man skal holde fast, selvom det giver underskud, fordi det har noget andet værdi. Men om det er følelsesmæssig værdi eller sikkerhedspolitisk værdi, kan vi jo kun gisne om. Jeg vil også lige tilføje, at Hans Hedtoft, statsministerens ministersekretær, han skriver senere en artikel, som er offentlig i et tidsskrift, om hvad det var, der var vigtigt for Hedtoft i den her proces. Og det er selvfølgelig igen, man skal være kildekritisk, det er hans udlægning, men han har trods alt været tæt på processen, så formentlig en ret god kilde til det. Og han nævner i sin artikel 3 ting, som jeg lige kan komme i tanke om nu i hvert fald. Det ene er, at Eske Brun har gjort opmærksom på, at artikel 73e i FN-pagten altså forpligter Danmark til at afkolonisere. Det andet, det er, at Hedtoft gerne ville have et stort politisk projekt, noget der kunne binde befolkningen sammen, eller sådan skabe, okay, nu sætter vi en kurs og laver et eller andet, altså forstå det som 1950'ernes Arne-pension, eller hvad der nu er tilsvarende for den grønlandske regering. Et eller andet stort politisk projekt, som man kan stille sig i spidsen for. Og så det tredje, som han nævner, det er, at det var vigtigt for Hedtoft, og sikkert for flere politiske partier i Danmark, at give danske fiskere adgang til de grønlandske farvande, som jo også var en del af det, der skete. Så det er jo der er jo nogle økonomiske motiver. Der ligger forskellige motiver, politiske, økonomiske og internationale politiske. Og igen, det er jo hans udlægning. Men han er jo nok en ret god kilde på det, som ministersekretær for Hedtoft. Jamen det er helt sikkert, at der er plads til meget tolkning, men ud fra det, som du gennemgår i bogen, så
giver det helt klart anledning til, at folk kan begynde at spekulere i, hvorfor anstrenger man sig så meget for at beholde Grønland, hvis det er, at det ligesom er noget, der giver... der hverken giver rødt eller positivt. Men på bundlinjen. jeg tror ikke, man skal underkende det. Jeg har ikke fundet eksempler på, det findes garanteret, men der er ikke ret mange, tror jeg, eksempler på, at nationalstater frivilligt opgiver territorie. Altså, det ligger ikke i nationalstatens DNA, hvis man kan snakke om interesser her. Jamen, nationalstaten er jo en politisk konstruktion med en særlig logik, og den logik, der ligger det ikke til, at man opgiver... Altså prøv bare at se på Storbritannien lige nu, og spørgsmålet om Skotland. Altså, man vil gerne have endnu en uafhængighedsafstemning, uden sammenligning i øvrigt, men bare for at sige, altså, hvorfor vil britterne så gerne holde fast i Skotland? Det kunne man også spørge om. Altså, personligt tror jeg også, det handler om den logik, der ligger i en nationalstat. Peter, du har også meget lyst til at sige det, du får lige ordet. Jamen, lad mig lige starte med det. Der var et rigtig godt spørgsmål før, og den tager vi lige, fordi der er også andre, der følger med udenfor. Og det er, hvorfor fører vi ikke den her samtale på grønlandsk? Den kom, og det er et meget logisk spørgsmål. Og hele min pointe med det første, jeg sagde, det var, den her bog er ikke oversat til grønlandsk. Hvis folk skal have en retfærdig chance for at læse den, forstå den på grønlandsk, og kunne stille spørgsmål i den på grønlandsk, så skal de også have haft muligheden for at læse den på grønlandsk. Når vi så tillader os at gøre det i dag på dansk med simultantolkning, så er det fordi, vi vil ikke vente. Den skal ikke glemme bogen. Det her, det skal ikke være et stykke historie, der er beskrevet om historien. Det her, det er højaktuelt. Og det er derfor, at det har været vigtigt for os at sikre, når vi går i gang med det her, så tager vi den samtale, der er i dag. Vi sørger for at få det oversat. Vi fortsætter snakken bagefter. Når Anne-Kirstine hun er i Danmark, så fortsætter den forhåbentlig heroppe på grønlandsk også. Men når vi så snakker om emnet her i dag, om hvad har der været sket, så sagde jeg også, at vi skal lære historien. Og det er derfor, jeg blev harm mange gange. Fordi det her kunne have været skrevet i 2021. Kan du uddybe det? Ja, det kan jeg nemlig. Det er den her cliffhanger, jeg lige skulle have på. Jeg har siddet som naalakkersuisoq. Jeg skal nok spare den danske regering for at fortælle om møderne med den. Men ånden i det er fuldstændig det samme. Jeg har genkendt det, hun siger om nationalstaterne ved dialogen med den danske stat. De har ingen interesse i vores selvstændighed af en logisk grund. De har ingen interesse i at gøre det danske rige mindre. Så når vi sidder og snakker om det her, så er det historie, ja, men historien gentager sig selv konstant. Og man må også tillade sig at spørge, når vi så ser noget af det, hun har skrevet, og det er også det, som der fik lidt latterstræk på smilebåndene her i salen, det var, der er jo ingen forskel på grønlændere og danskere i dag, vel? Alle smiler, fordi man ved godt, det er der. Men man påstod over for FN, vi er helt ens. Der er ikke nogen etnisk forskel på os, kulturelt eller sprogligt. Og ret mig, hvis jeg tager fejl, men et af grundprincipperne for netop afkolonisering, det var, at man skulle holde op med at assimilere. Mm. Ja, det var også et af de kriterier, som voldte nogle problemer for den danske delegation og regering, blandt andet også Eske Brun, var fortørnet over, at en af de, det var sådan, at FN, da man lavede den her opsplitning i over 3 veje til selvstyre, altså en udvidet fortolkning af, hvad selvstyre kunne betyde, så opstillede man sådan det, de kaldte faktorlister. Det vil sige faktorer, der skulle indikere for eksempel, at et land blev indlemmet i moderlandet. Som Grønland var det første land, den første tidligere koloni, der blev indlemmet i moderlandet. Og der opstillede man nogle faktorer, som ligesom skulle være indikatorer for, om det gav mening. Og blandt andet var der faktorer om, er det det samme sprog, er det den samme kultur, er det den samme etnicitet. Og der vidste Danmark jo godt, at der var nogle udfordringer. Det var svært at argumentere for det. Så det var noget af det, man var nervøs for, ville komme til at fylde meget i afstemningen.
Men i afstemningen var det mere spørgsmålet, som jeg husker det, så var det mere, og referaterne findes jo, I kan alle sammen finde dem på nettet faktisk, hvis man ved, hvor man skal lede. Der var det primært det spørgsmål om folkeafstemningen, fordi det virkede så logisk at holde en folkeafstemning. Og man kan også sige, for at det politisk kunne lykkes, og det der gik forud for, at Danmark sagde til FN nu, at Grønland afkoloniseret, det var, at Danmark fik en ny grundlov. Og da Danmark skulle have en ny grundlov, så krævede det jo, at der først og fremmest var et stort flertal i rigsdagen, at danskerne stemte for det ved en folkeafstemning, og så gik til nyvalg og valgte en ny rigsdag, hvor der også var stort flertal. Så der var altså mange, kan man sige, demokratiske processer i Danmark, som man måske logisk set godt kunne også have gennemført i Grønland. Og der tror jeg, det handlede om, at man var for bange for at få et nej. Det synes jeg er ret tydeligt fra kilderne. Jeg synes måske godt, vi kunne, fordi nu begynder vi at skrabe overfladen lidt på identitetsspørgsmålet, og det er jo noget, der fylder meget i vores samfund i dag, fordi det er et emne, der også er blevet taget op af Naleraq i Inatsisartut. Når vi snakker om identitet, så er det specielt vigtigt, og det er jo noget, du berører i bogen også, grund til, at hvad skal man sige, Danmark får lov til at beholde Grønland, det er, fordi man får overbevist FN om, at der ikke findes renblodede inuit eller eskimoiske. Det er i hvert fald en del af det, ja. Så hele den her problematik omkring identitetsspørgsmålet i dag, fordi, som du måske kan komme lidt ind på, Pele her, det er, der har ikke været registreret, hvem det egentlig er, man kunne kalde inuit eller grønlændere. Vi har sådan set, siden Grønland blev en del af det danske kongerige i 53, alle sammen været danske statsborgere. Og hvad kan vi så, hvordan tager vi den derfra? Kan du forklare lidt, eller sætte lidt ord på det? Nu må Anne Kirstine måske rette mig, hvis jeg tager fejl, men vi har været en del af det danske kongerige siden 1721. Der blev vi koloniseret i hvert fald. Men det er rigtigt, vi har været danske statsborgere siden 1953. Og en af de ting, jeg bed mærke i med bogen her, det var nemlig, at før vi kom med vores debatoplæg, så kunne vi se nogle problemstillinger allerede der med hensyn til selvstændighed. Og når vi så kigger på, hvad man rent faktisk har vidst og sagt fra den danske stat siden 50'erne, så bliver man mere og mere bekræftet i, vi har en diskurs i dag, hvor vi får at vide, der er et grønlandsk folk, der er grønlændere, men vi ved ikke, hvem de er. Vi har inuit, vi ved ikke, hvem de er. Vi har en definition fra den danske stat. Den oprindelige grønlandske befolkning, eller inuit, det er ordret citeret, at er oprindelige folk, og er sådan set beskyttet. Det er ved noget, der hedder... Er det ILO 169, du har? Det er ILO 169, jeg har lidt fat i. Og der står det jo, bare lige for at gøre det helt klart, der står, at den eneste oprindelige befolkning, der findes i det danske kongerige, det er befolkningen i Grønland. Den oprindelige befolkning i Grønland, inuit. Ja. Og når man så går ind og kigger på den logik, der har været i forbindelse med, at vi blev danske statsborgere, så kan man også se, at de har haft travlt med at vide, der er to forskellige arbejdende grupper heroppe, hvis man kan sige på den måde. De danske håndværkere, hvad der ellers har været heroppe for at hjælpe til med industrialiseringen, som vi kan kalde det, i 50'erne, og så inuit eller grønlændere. Blandingen for os er ikke vigtig. Det er ikke vigtigt, om du er halvt dansk, kvart dansk, eller hvad du er. Det har noget betydning for, hvem er det egentlig, der har ret til den selvstændighed? Eller hvem er det, der har ret til den afkolonisering? Eller som man også kalder det, decolonize, som man snakker om i dag. Fordi der er jo nogen, der har koloniseret, og så kørt videre, som der også er et afsnit om, som en kamufleret koloni siden 53 til den dag i dag. Og hvis vi skal have en reel chance for at have et ligeværdigt fællesskab, som der bliver snakket om i tid og utid om det danske rigsfællesskab, jamen så er vi jo nødt til at have vores egen identitet. Fordi danskerne har en identitet. Det har færingerne også,
Men det har vi ikke. Vi har ingen registrering af os. Og det betyder ikke, at det er forskelsbehandling på folk. Det betyder bare, at der er nogen, der skal have de her rettigheder, der er blevet beskrevet, blandt andet af FN, i forbindelse med den, der hedder 1514, eller resolutionerne, hun snakker om tidligere, samt hvis du går ind og kigger på den ordlyd, der er på definitionen på oprindelige folk. Det er dem, der beboede landet på tidspunktet for koloniseringen. Og hvis du går ind og ser på den, der giver ret til selvstændighed i FN, der står 1514 resolutionen, som siger, tidligere koloniserede folk har ret til selvstændighed. Så det er jo, der er nogen, der har defineret, hvem er det. Så her der berører du egentlig det her med, nu ved jeg, at der er blevet sagt mange forskellige ting i forhold til det her med oprindelige folk, og så et folk i henhold til folkeretten. Så det du egentlig beskriver her, det er, at der er to kategorier, som inuit i Grønland hører ind under. Og for det første, som man kan se i selvstyreloven, det er, at vi er et folk i henhold til folkeretten, som er én ting, og så er vi et oprindeligt folk. Og der er det selvfølgelig inuit i Grønland, vi snakker om, men vi har ikke nogen registrering. Så det, at I har taget det emne op i Inatsisartut, hvilken betydning har det så for selvstændighed, når det heller ikke er oprindelige folk, der har ret til selvstændighed, men et koloniseret folk? Det er fordi, når vi sidder og kigger på, og nu kan jeg så godt afsløre for rullende kamera, eller hvad man skal kalde det, at der kommer et nyt oplæg fra os, som vedrører den grønlandske folksdel. Det kommer til den samling her. Og hele pointen er, hvis du går ind og kigger på folkeretten, der er nogen, der har fået ret til selvstændighed. Men når man så går ind og kigger på et folk, så er det normalt, at du kan optage andre i dit folk. Men det kræver for eksempel, at man ligesom i Danmark vedtager det ved lov. Det vil sige, det er Folketinget, der godkender, hvordan andre bliver danske statsborgere. I dag har vi ikke grønlandsk statsborgerskab. Vi er danske statsborgere alle sammen. Men når vi så skal til at definere, hvem er en del af det grønlandske folk, hvordan integrerer vi folk i det, så skal vi jo have fundet ud af, hvilke faktorer skal der på plads. Der har vi ikke en klar definition, og det ønsker vi ikke at have. Vi ønsker den debat om, hvad skal vi stille af krav, og hvordan skal man så gøre det, når man kommer hertil. Hvorfor er det vigtigt? Det er vigtigt for at undgå den samme fejl, som Danmark lavede i 53. Uden at spørge befolkningen heroppe, Inuit, vil I det her? Så blev alle kørt over en kam, alle fik dansk statsborgerskab. Og det samme i dag, hvis vi tillod os at sige, enhver der bor i Grønland er en del af det grønlandske folk, så skifter du identitet og statsborgerskab blot ved at skifte bopæl. Og det er ikke fair over for hverken det grønlandske folk, eller dem, der har hjerte for det og ønsker at være en del af samfundet, og dem, der måtte ønske at beholde deres danske identitet. For det er vel at mærke kun danske statsborgere lige nu, der kan stemme til Inatsisartut for eksempel. Men Pelle, handler det om, at det handler vel dybest set om, at hvis der kommer en afstemning om selvstændighed, så mener I, at det skal være dem med inuit-baggrund, som kan stemme, og at tilflyttere, så at sige, ikke skal have indflydelse på den beslutning. Altså bare lige for sådan at skære ind til benet, er det ikke det, det handler om? I vores parti vil vi gerne have, at tilflyttere også kan deltage i den afstemning. Men vi har bare ikke ved lov lavet en integration indtil videre. Vi har ingen reel chance for at sige, dig eller mig er en del af det her. For vi har ingen definition af det. Og når man så siger, FN og den danske stat har hidtil holdt på, at Inuit, det er den oprindelige grønlandske befolkning. Og det er jo dem, der beboede landet, der blev koloniseret. Det er dem, der har ret til selvstændighed. Hvis vi så ikke har lavet nogen lov til at integrere folk i vores folk, hvis man kan sige på den måde, så tilflyttere er ikke blevet integreret ved lov. Så mangler vi den funktion, der hedder, jamen, hvordan giver vi andre det identitetskort, som hedder grønlandsk identitet. Så hvis vi aldrig har vedtaget en integrationslov, hvis man kan kalde det, jamen, så har vi jo aldrig udvidet definitionen af, hvem der har ret til selvstændighed fra inuit til noget mere. Og det er den problemstilling, vi så også kommer til at tage op på samlingen, der kommer. Ja, og det er jo her, det hele bliver lidt snørklet, fordi når man snakker om selvstændighed, og
at det er det grønlandske folk, altså i henhold til folkeretten, som har ret til selvstændighed ifølge selvstyreloven, så bliver det lidt rodet sammen med, at vi har en befolkning, der ikke fik adgang til den selvstændighed, men det var altså den oprindelige befolkning. Så du har en historisk periode nu, hvor der er en manglende mellemregning, eller hvad man skal sige. Så det du mener, det er, at man giver plads til, ved at skulle lave en integrationsproces, simpelthen at sige, det er ikke kun inuit, der kan være en del af det grønlandske folk, og det vil jo være relevant, når Grønland bliver en selvstændig stat. Er det sådan, det skal forstås? Ja, i bund og grund, så kan man sige, alle de mellemregninger, der manglede i 53, den mangler vi sådan set i dag. Hvem er vi? Vi har kun dansk statsborgerskab som identitet. Der findes ikke noget, der hedder grønlænder. Og hvordan hænger det sammen med, at i dag der findes jo statistik over, hvor mange grønlændere der er i Danmark? Så Nej, der findes statistik over, hvor mange der er født i Grønland, som bor i Danmark. Så statistikken er nemlig meget, hvad skal man kalde det, tilgivende. Vi har i dag 16.500 cirka grønlændere i Danmark. Det er det, der står i statistikken. Og så når man læser for neden, så står der, det de kalder grønlændere, det er nogen, der er født heroppe. Det vil sige, hvis jeg er født i Danmark, så er jeg ikke grønlænder. Men så går vi ind og kigger på blandt andet ILO'en og 15-14'eren, som siger, det er altså hvem du efterkommer af, der afgør de rettigheder, der binder sig til blandt andet ILO 169. Det vil sige, 2 inuit får et barn, så er det ligegyldigt, hvor det barn er født. De har de rettigheder, som forældrene har. Og så er vi tilbage til noget af det, som hun har snakket om. Fordi det farlige kommer på, hvis vi siger, for at være grønlænder i dag, så opstiller vi helt objektive kriterier for alle. Du skal kunne grønlandsk, du skal kunne vores historie eller et eller andet. Jamen så ved vi på grund af daniseringen, at der er mange grønlænder, der ikke kan grønlandsk. De kan ikke tale sproget. Vi har medlemmer af Folketinget, der ikke kan tale grønlandsk fra Grønland. Der er ikke noget galt i, det er et resultat af historien. Og det er derfor, det er vigtigt for os at sige, at der er nogen, der har en medfødt ret til det statsborgerskab, hvis det er, at de vil have det. Det skal lige nævnes, at lad os sige, der er valg i morgen om selvstændighed, så er der ingen, der bliver påtvunget den ret. Det er noget, man vælger, om man vil have. Og det betyder så også, lad os forestille os, der var valg i morgen om selvstændighed. Jamen så har vi set bekymrende igennem forskning. Hvis du er danskfødt eller har forældre, der er født i Danmark, så vil du have økonomien er på en bestemt måde, før du vil have selvstændighed for grønlændere. Men hvis du er født i Grønland og har grønlandsk fødte forældre, så betyder det ikke noget. Og så er vi faktisk noget ind på det, der er koblet sammen til det, hun også har fundet ud af, at man påstod i forbindelse med, at Danmark overtog Grønland som en del af, som et amt, at vi politisk, uddannelsesmæssigt og økonomisk var ligestillet med resten af Danmark. Hvis det var tilfældet, så ved jeg ikke, hvad der er sket siden 1953 frem til i dag, fordi vi hører ikke andet i dag, end at I kan ikke blive selvstændige, før I får styr på det politiske, uddannelsesmæssige og det økonomiske. Og så lige for at runde den af. 1514, som Danmark har støttet, som giver ret til selvstændighed, siger, man må ikke bruge politisk umodenhed, økonomisk uparathed, uddannelsesmæssig ikke klarhed, som undskyldninger for udskyde selvstændighed. Ja, og Anne, nu kan jeg jo huske i din bog her, eller som du egentlig også bare har forklaret gennem hele den her samtale, at i den her proces, hvor Landum til FN argumenterede for, at der ikke var renblodet inuit, den efterlod vi lidt som en cliffhanger, så hele den proces der, kan du uddybe noget omkring den? Altså, hvordan så det ud, at man argumenterede for, at grønlænder var væk? At lige pludselig var alle grønlænder bare danskere? Altså, hvordan det jeg synes, der er interessant, det er, at du peger også på det her med, at der er en forskel på, om du også er fra nord, eller øst, eller vestgrønland. Ja, altså, ja. der er jo det her med, at nordgrønlænder og østgrønlænder havde jo faktisk ikke Ja, stemmeret. det er jo vigtigt at sige. Ja. Altså, man kan sige, jeg synes, det er vigtigt at slå fast, at
det samtykke, der bliver givet fra de grønlandske landsråd i 52 til at lade sig indlemme. Der er nogle problemer med det samtykke, fordi det er truffet på et lukket møde. De får ikke tid til at spørge baglandet. De har ikke mandat, altså de landsrådsmedlemmer, der er, har sådan set ikke mandat til at træffe den beslutning, fordi da de blev valgt, der var det ikke noget, der var på tale. Normalt så er det jo sådan, at så kan det være, at man tager et valg, hvor det handler om uran eller et eller andet, og så ved befolkningen, at det også er det, man stemmer om. Det var ikke tilfældet, så der var ikke det mandat, kan man sige. Det er så i sig selv et problem, men det gælder sådan set kun vestkysten, hvor man kan sige, Øst- og Nordgrønland var jo slet ikke repræsenteret, altså havde slet ikke nogen indflydelse på den her proces, og det var også noget, der blev påtalt i FN. Altså, hvorfor er det, at der er en del af befolkningen, som sådan set ikke er inddraget i den her proces? Og igen, så kan man se, at der er alle mulige forklaringer på det fra Landung og delegationens side, altså at der er forskellige hensyn, og det er svært, og dudelulut. Det, der er meget skægt, for eksempel med spørgsmålet om en folkeafstemning, eller skægt, det er jo tragikomisk, kan man sige, men det er, at Landung får spørgsmålet om, hvorfor man ikke har holdt en folkeafstemning, og så siger han blandt andet, at grønlænderne ville så gerne det her, at de faktisk ville blive fornærmet, hvis man gav dem muligheden for at stemme en folkeafstemning. Så han kan altså noget, ham der. Han har været virkelig spiffen med diplomatiet. Men altså bare for at sige, der er nogle kæmpe store problemer i, hvordan vestgrønlænderne er repræsenteret i den beslutning, men det er selvfølgelig et endnu større problem, eller der er endnu mindre, eller der er slet ingen indflydelse fra nord og øst. Det er jo det, jeg synes, der er virkelig interessant, fordi det hele går lidt ligesom på det her med, man snakker om udviklingsstadie. Altså generelt i Europa og i hele koloniseringsprojektet, der har man haft en proces med at racialisere andre mennesker, man har koloniseret. At du har lagt dem på et eller andet et hierarkisk system og lagt dem ned i bunden af de her kulturelle udviklingstrin, som man kalder dem. Og det, jeg synes, der er interessant, det er, at man jo snakker om den her blandingsrace. Altså, de bruger direkte begrebet blandingsrace. Og at det er den, der er repræsenteret. At skandinaver og inuit har blandet sig så meget, at de rent faktisk bare er danskere nu. Og det er jo argumentet, som bliver båret frem med Landung til FN. Og det, jeg synes, der er interessant, det er jo, at den blandingsrace, han snakker om, er jo Vestgrønland. Så når du har Nord- og Østgrønland, så går jeg ud fra, at det er den her gruppe, han snakker om, som er renblodet Eskimo i godsøjne. Ja, han siger jo, at de ikke findes mere. Ja, præcis. I hele landet. Og der kan man jo sige, at du konkluderer jo i bogen, jeg kunne enormt godt tænke mig på, før vi slutter, at du ligesom har de her 5 forskellige punkter, du ligesom opsummerer med i det sidste afsnit. Ja. Og der er det bare enormt vigtigt, synes jeg, at bide mærke i det her med, at du har en racialisering. Du snakker om racer, en blandingsrace, og så rene inuit eller eskimoiske. Og det lyder jo lidt som om det øst og nord, som der er lavet sådan en opblanding, hvor de ikke har stemmeret, og ikke sidder i landsrådet, ikke er repræsenteret. Nej, jeg tror, sådan som jeg forstår det, Landung siger, så maskerer han fuldstændig det her med, at der er nogle andre folkegrupper i øst og nord. Og han snakker om hele landet, at det er så udvandet, det eskimoiske blod, som man siger, ikke? At det ikke findes nogen steder i landet. Så han er jo slet ikke inde på at sige, hvorfor de ikke har stemmeret, og hvorfor, altså, det har ikke, han italesætter det ikke på den måde med race. Det han siger om race, det er, at det er irrelevant i Grønland. Og det jeg synes er ret interessant, det er jo, at man faktisk prøver at viske den her forskel, som jo er der, uanset om man bryder sig om det eller ej, at man prøver at viske den ud. Altså fordi det er sådan set meget modsat, hvad man har set andre steder i verden, og også nogle gange i Danmark. Altså at man på en eller anden måde, fordi det er en fordel, forsøger at udviske de der raceskel, som jo selvfølgelig bliver ved med at være der, det er klart. Så man maskerer det på en eller anden måde, hvis det giver mening.
Jo, altså, det er enormt vigtigt, og jeg tror, jeg bider mærke i det, fordi at netop i din konkluderende sidste kapitel her, nævner sådan en som Jens Dahl, der ligesom fortæller om, at der er så mange fejlbehæftninger og misinformation. Jeg bed i hvert fald mærke i, at du tog det frem. Der er andre forskere derude, der påpeger, at man har misinformeret FN, fordi det simpelthen ikke passede, at der ikke fandtes inuit. Nå, okay, det var måske et andet navn. Ja. Ja, altså det der er paradoksalt, det er jo, at der er en rapport fra Dansk Institut for Internationale Studier fra 2007, hvor den grønlandske regering har lagt pres og fået den danske regering under Anders Fogh Rasmussen til at indvillige i at undersøge det her forløb i FN. Så der ligger sådan set en historisk udredning fra Dansk Institut for Internationale Studier bestilt af regeringen. Og det skøre er, når jeg læser den rapport, så har de fundet mange af de samme ting, som jeg finder. Og de medgiver, at der blev løjet om altså racebilledet i Grønland, at der blev givet forkerte oplysninger. Men det står ligesom inde i rapporten, og man skal virkelig læse det hele for at få de der ting med, fordi i konklusionen skriver forfatterne, at der blev givet nogle vildledende oplysninger, men det påvirkede ikke processen. Og hvordan de kan sige, at det påvirkede ikke processen, det kan jeg ikke forstå, og de hævder også fuldstændig udokumenteret, at den grønlandske befolkning kendte til de valgmuligheder, der var, eller de muligheder, der var i FN. Og det er igen noget, de ikke underbygger. Faktisk er det, altså, det er ikke kun noget, jeg har undersøgt, det er også noget, Jens Heinrich senere har undersøgt i pressen, hvad der var af omtale af de her rettigheder, og han finder det heller ikke. Så jeg kan slet ikke forstå, hvordan de kan bare sådan fastslå uden dokumentation, at der var viden om det her. Men også selv med de ting, hvor de medgiver, at der var urent trav, og det var et rænkespil, så ender de alligevel med at konkludere, at det ikke har påvirket processen, hvilket jo også er spekulation. Det er jo umuligt at vide. Så man kan sige, paradoksalt nok, der er andre forskere, som har fundet nogle af de samme ting, som jeg har, men de konkluderer, de kommer et andet sted hen med det. Altså, ja. Jamen, Pile, før nu sprang jeg dig lidt elegant over før. Jamen, det er godt, vi har hende med til lige at faktatjekke dig nogle gange. Nej, og som I kan høre, jeg startede det hele med at sige, historien gentager sig selv. Og det er ikke noget, jeg har fundet på, bare for at sige det som et rigtig godt ordsprog, som en politiker nu skal. Som hun fortæller, det har tidligere været for at udviske grønlænderes rettigheder, forsøgt at udviske forskellen mellem danskere og inuit. For at sikre, man ikke har den empowerment, der findes, blandt andet med ret til selvstændighed. Den kobler altså til det, der sker i dag. De mest højtråbende, jeg har set om vores identitet, hvor de er modstandere, de er ofte danskere, fordi de føler sig udenfor. Vi har jo forkærlighed for landet. Men hvis man har det, så støtter man vores kamp for vores identitet. Vi snakker ikke engang om selvstændigheden endnu. Det er identiteten. Når vi har den på plads, som jeg sagde, næste punkt, det er, hvordan kan vi gøre det til en del af det grønlandske folk. Det er næste skridt. Men man er jo nødt til at få lagt, hvad er basislinjen, hvis man kan sige på den måde. Vi er nødt til at have en identitet. Ellers er der ikke noget at holde af. Så er der kun Danmark. Og jeg forstår, hvis man bruger de samme taktikker, som i 1950'erne med at sige, der er ingen forskel på os. I må ikke snakke om race. I må ikke snakke om etnicitet. Jamen jeg vil med glæde lade være med det. Og derfor var vores oplæg også, at vi brugte kirkebøgerne, vi brugte CPR-registret, vi brugte noget andet end en DNA-prøve. Netop fordi vi forstår, vi er de fleste af os blandingsbørn. Det er fint. Det er rigtig, rigtig godt. Vi skal blive flere her i landet. Men vi har altså også nogle rettigheder, som vi ikke kan binde til noget som helst lige nu. Og derfor er det svært at tage næste skridt. Der blev spurgt lidt tidligere nemlig, hvorfor er vi ikke nået længere med selvstyreloven? Så er vi inde at pille ved noget af det vigtige. Hvad skete der dengang selvstyreloven blev vedtaget? Er der nogen herinde, der kan huske, hvad der foregik her i landet? Jeg ved, der er nogen, der kan mere end andre.
Det var kernen, der var i gang med blandt andet bore efter olie. Så hvis I kigger i selvstyreloven, hvor meget fylder afsnittet om blandt andet råstoffer? Rigtig meget. Og man skulle sikre sig, vi i hvert fald ikke fik økonomisk gavn af det. Danmark skulle have halvdelen af alt over 75 millioner. Hvor meget står der om fiskeriet? Hvad er vores vigtigste indtægtskilde her i landet? Intet. Hvordan kan det så være, at man ikke har nogen interesse i at pensle det ud også og sige, at Grønland skal have halvdelen af alle indtægterne, der er forbundet med fiskeriet? Vi kan gå tilbage og lære historien igen. 2. verdenskrig. I Vidut, der var der også en masse råstoffer, der blev ført ud. Blandt andet, som der blev snakket om tidligere, vi har ikke kun været en udgift. Men belejligt glemmer vi nogle gange historien, når det passer bedst ind i følelserne. Og det er den, der gør ondt, når vi sidder og snakker om identitet. Det er, at nogen vil føle, jamen jeg kan jo ikke være en del af det her. Jeg har kærlighed for det her land og det her folk. Hvis det er rigtigt, så lad os blive et folk først. Lad os få at vide, hvem vi er. Og det er fint, hvis man har blandingsbørn. Det betyder ikke det helt store for os. Men lad os få lagt den første grundsten. Så tager vi næste skridt. Hvordan sikrer vi integrationen? Fordi man må huske på, der er folk, der tager her til landet, og har kærlighed for landet, og kun kan blive her, og få lov til at stemme, ved at blive dansk statsborger. Første krav til at blive dansk statsborger, det er at afgive tro og loyalitetserklæring over for det danske folk og Danmark. Hvordan hænger det så sammen med, at vi vil have selvstændighed, og vi er vores eget folk? Vi har den diskurs, vi mangler hele tiden mellemregningen. Så det er derfor, vi bliver ved med at komme tilbage til de vigtige ting med det, der har været sket, og det, der stadig foregår i dag. Vi mangler nogle mellemregninger, hvor det gør ondt at snakke om, og jeg kan garantere for, det der, det er heller ikke populært blandt alle, fordi det er jo ikke alle danskere, der har været onde, hvis jeg kan sige på den måde. Som det der udmærkede spørgsmål, hvorfor gør I det her på dansk? Hvorfor bliver det ikke oversat for Anne Kirstine? Jamen, fordi historien. Jeg tror, vi er ved at være ved vejs ende, og måske vi skal åbne op for spørgsmål fra salen, fordi vi kommer til at bruge en halv time, tænker jeg, på spørgsmål. Jeg håber i hvert fald, der vil komme mange spørgsmål fra publikum. Sådan noget. Så jeg tror, vi åbner op her, og jeg ser i hvert fald de 2 første hænder, måske dernede bagved først. Jeg husker jer. Hallo. Ja, for det første, tusind tak for det her arrangement. Vi sidder nede op her. Jeg har lige jeg prøver at holde det kort. 2 spørgsmål først til forfatteren, og så dernæst til arrangørerne. Det er meget interessant, det dokumenter, alt det, du har fundet frem til. Har du haft noget væg, du stødt på, som du ikke kan komme igen for at få noget information? Vedrørende noget research her. Hvis det er, hvilke retning ser det ud til, og hvilke af dem har været sværest at få fat i? Der var til arrangørerne, der var aggressiv, Rønau social som nalder partiet, der så eller så så bare så kan man ikke sige aggressiv. Der var oratigi så abqutilan yaxluguna issuatungiliuttoqanginnia samma tungaviviusut nayoqqutaarna samma da taqqummiussorusussimagusi unaisumagalugu der var abqutigineqartuuangaanni akissutaqarmat naleqqapsiulittaasuata partiilersuunnanga akiuminaatittarpakka abqquti akiniarsarissavakka der aperlaarsulluga sunatungavigalu taamaallaat naleruanippa allaapernikugisiil. Skal jeg starte? Det er et super godt spørgsmål med det der med at støde på begrænsninger. Altså, det har jeg faktisk ikke, men jeg tror også, det handler om, at jeg ikke er gået så langt ind i det sikkerhedspolitiske. Så jeg har ikke undersøgt det sikkerhedspolitiske mere end sådan, altså for at kunne sætte det i sammenhæng. De arkiver, jeg har beskæftiget mig med, de har allerede så mange år på bagen, at de har været relativt nemt tilgængelige. I hvert fald som forsker. Så har der været sådan almindelige begrænsninger på, hvad de må bruges til, men og der er forskellige rettigheder og sådan noget. Men jeg har ikke stødt på, at der er noget, jeg har bedt om, som jeg ikke har måttet se. Så jeg har haft måske det modsatte problem, information overload, fordi jeg bare har haft så meget, jeg har skulle igennem, ikke? Altså, så jeg kunne måske godt have ønsket mig, at der engang imellem var nogen, der havde sagt, at noget jeg ikke måtte se. Ej, det var bare en joke. Men nej, så
Så det er der ikke. Og mange af de, altså jeg har været, måske den største hindring, kan man sige, det har ikke været FN som sådan. FN's arkiver er sådan set tilgængelige, tror jeg også for de fleste af jer, hvis I var i New York og havde lyst til at se dem og kunne bestille tid og sådan noget. Men meget af det, jeg skulle bruge, lå over i FN's bibliotek, og det er ved at blive lagt på nettet det hele, men det kan være, der er ikke offentlig adgang, og det kan være svært at finde ud af præcis, hvad man leder efter, hvad dokumenterne hedder og sådan noget. Hvis man først kender dokumentets navn, så kan man tit søge det frem på nettet, eller få dem til at scanne det og sende det til en, så der er ikke nogen barriere, men det er mere det der med at finde ud af, hvad det er for et dokument, og der var det fordi, at jeg fik en personlig kontakt til en af bibliotekarerne, så jeg kunne komme ind i biblioteket og få hjælp til overhovedet at finde hoved og hale i, hvor jeg skulle begynde at kigge henne. Men i teorien er det alt sammen tilgængeligt. Jeg tager den lige hurtigt på grønlandsk, så tager den på dansk bagefter også. Nej, men jeg kan bare... Jamen, der er mange, der også følger med på dansk. Nej, tungum gratis daqaras qallunatu tungavilersoomaqpaama qallunatu paasinittunut. Ааllaавиппут унаасимаами массак паасиссеерусуппут. Наалаккерсуисооqataallu una atuanutsernissanik ujartuisimagu suleqatissatsinnik. Piumasoqingila. Am paasinartortaarpo oqallin qiviaranni inersuarmi kinagalaaliu oqaluseriatsiu allaat tungavilersuutigu upperiumaneqaratik. Taamaamat partiit ataasiakkuutaat eqqarsarsimagu qaaqqussanering unnummut. Kisa aporfingisimасарпунаагами кермиа политикери маано qallisилissapпут. Qanna aornartorsiutigatsiu una ааllavialu uma paasitissanassaarisai saqqummiunneranut uu qaasertalernissanik ujartuingatta qanoruna uugut qiviaqattaarippu ullumik pisimasunut. Taava immaat oqarluannaranni uu ammarusuussimasarput tassaagami oqallinneq uumakingorna. Nutserneraassappat amerlanerit nutsertikkumusaaramik inatsiartuni atuariarlugu oqallisiiniartigu. Qallunaatu atuarusuppassuk oqallittoqarusuppat torrak uupeqataassaagut. Kisan aallartisarneranik ujartuisimagut qangalili taamaammat uut eqqarsaatigisimасарпунааroq aallartisartigu. Oqaloqateqarnikuugut inatkinakalalium tungatillungu piviusuukku aqqusaakkat paasisimasapillugit kisani akerlilernerartarlu taamaammat parti ilaannai piumaniarpata ama aporfeqartikkatsiu. Taamaammat ja una pingitsorniarlugu oqallinnissaq kalaalli iluminni qanoq una paasiuarput una maaninnerani iluatseqqarniarlugu taava paasisissamassaku amerlanerit maaniittut pivat oqallinneq pigineqarusuppat uupeqataasinnaakuttooqqu aquttariaqingilarput. Tastan ujartorsimasarput. Ganske kort. Vores problem, det var, at hvis vi inviterer en masse politikere, en masse politiske partier for eksempel, der er mange, der er engageret i det her, så kan vi ende op i en diskussion om, hvad der politisk anses for at være rigtigt, for eksempel og lignende. Og for os har det været vigtigt ikke at få blandet Anne Kirstine ind i en politisk debat, decideret debat. For hun er ikke politiker. Hun er historiker, hvis man kan sige på den måde. Det håber jeg nogenlunde Jeg er journalist og antropolog, men altså... Yes. Så vores første skridt, det har været den her, hvordan får vi hul på den her, skal vi kalde det byld? Hvordan får vi startet debatten? Og vores første indskydelse, det var, hvem skal vi invitere med? Og vi havnede hele tiden med, så begynder vi at snede og snakke politik hele tiden. Og for mig, hvis jeg har lagt mærke til i aften, jeg sidder ikke og snakker det meste af tiden. Der er en grund til det. Det er netop fordi, jeg vil gerne sætte nogle ord på det. Men for os er det ikke det vigtige at skulle modsige hende og sige, nej, vi mener ikke, det var rigtigt, jeg føler, at det var sådan og sådan. Det vigtigste er at få præsenteret bogen af forfatteren, og hvad der står i den, og hvordan vi relaterer sig til tingene. Og som jeg også lagde mærke til lige før, helst gerne blive faktatjekket, hvis vi kommer med nogle ting, der ikke passer. Tusind tak for spørgsmålet, Ross. Det var gode og relevante spørgsmål. Jeg tror, vi hopper videre. Der var 2 herover først. Rønner, tak for den udgivelse, du har lavet. Det har været en meget lærerig og en øjenåbner for mange, især den
dansktalende grønlandske befolkning. Og det jeg vil gerne spørge ind til, vil du udgive en efterfølger fra 53 til dags dato, med alle de ting, der er foregået? Ja, altså efterfølgende, ja. Ja. Det er et godt spørgsmål. Og så den anden, det er, hvornår bliver den engelske udgave? Det er også et godt spørgsmål. Så den spredes mere ud i verden, Ja, om hvordan den danske stat har ageret overfor det her ja. land. Og jeg kan lige så godt sige det som det er, at både en engelsk udgave og en grønlandsk udgave ligger mig jo mega meget på sinde, men det er sådan en akilleshæl, fordi det ikke er lykkedes endnu, og fordi jeg kunne bruge meget mere, jeg kunne bruge udtømmelig tid på at prøve at få det til at ske. Det er helt sikkert noget, jeg skal bruge flere kræfter på. Fordi og det der er lidt svært med i hvert fald amerikanske udgivere, som jeg har kigget på og tænkt at kunne sende manuskript til, det er, at man skal have en amerikansk agent for at kunne sende til dem. Men jeg har tænkt, at måske ved at gå til Canada, så kunne det være, at der var en anden. Og jeg har også været sendt bogen og været i kontakt med en forlægger i Canada, fordi der kan være nogle andre ting i Canada, der gør, at der er en større interesse i. En toer, altså det er et godt spørgsmål. Jeg har ikke tænkt over det faktisk, før du spørger, men jeg kan godt forstå, at du spørger, fordi der kommer jo hele G60-perioden og hele kampen for hjemmestyre, som er utrolig fascinerende. Så jeg vil svare sådan, at det kan ikke udelukkes. men jeg er i gang med et andet projekt lige nu, som også handler om Grønland og Grønlands historie, men som er som også handler om de samme år, som blandt andet som dem, jeg beskæftiger mig med i Imperiets Børn. Så det handler ikke så meget om G60 og hjemmestyret, lige det jeg arbejder med nu, men det er ikke udelukket, at det kunne være det næste projekt. Tak for ideen. Så kan vi lige hoppe videre til den næste spørgsmålsstiller. Der var en herovre, vi lige kan tage. Det er egentlig ikke et spørgsmål, men jeg kom i tanke på det Knudsebånd. Mit slag på tasken, for det koster nogle penge at lave selvstændighed. 500 milliarder havde Grønland råd til det. Havde Grønland 500 milliarder til at opbygge landet fra 50'erne? Ja eller nej? Mit svar er faktisk et ja. Al den seafood, hvis grønlænderne... Jeg kender en, der havde 3 fiskekutter, der er ret godt. Hvis han havde mulighed for at handle direkte med udlandet, udenom den danske KKH-monopol, så kunne der faktisk have hævet en masse penge ind og opbygge know-how her, og direkte handel. Og i stedet for, at han bare blev råvareleverandør til Danmark, som skabte en masse tusindvis af arbejdspladser og know-how. Så derfor er Royal Arctic Lines internationalt åbne rute i dag så vigtig for selvstændigheden. Det er lav et kæmpe fabrikplan til 3,6 milliarder plus 900 millioner her, og handle direkte med udlandet. For Royal Arctic Line har faktisk åbnet en dør mod selvstændighed, fordi selvstændighed koster penge. Og ved I hvad? De er der. Tusind tak for din kommentar. Må jeg sige noget til det? Fordi noget, jeg tit bliver spurgt om, når jeg holder foredrag i Danmark, det er jo det der med, som du også stiller på sådan det retoriske spørgsmål, du stiller, det der med, var der andre muligheder reelt for Grønland i 50'erne? Så bare lige for at sige, det er et spørgsmål, jeg tit bliver mødt med, og folk siger, jamen, hvis Grønland kunne ikke have fået selvstændighed dengang, der var ikke ressourcer til det, Grønland ville være blevet opslugt af USA, eller så videre, så videre. Alt det kan jeg sådan set ikke sige noget om. Det eneste, jeg kan sige, det er,
at man kunne jo godt på det her tidspunkt, uanset om man så mener, at det vil være bæredygtigt med Grønlands selvstændighed på sigt, så kunne man jo godt have gjort det, som Alf Ross foreslog, netop at give Grønland selvstyre med henblik på uafhængighed. Altså man kunne have givet Grønland et meget større mål af selvbestemmelse på det tidspunkt. Det mener jeg slet ikke vil være urealistisk. Og det andet er, at selv hvis man ikke gjorde det, så synes jeg, det er så vigtigt at forstå, at den moderniseringsproces med G50, den skulle gå så rivende hurtigt, fordi man havde travlt med den proces i FN, at man gjorde det dels hen over hovedet på den grønlandske befolkning, men også at man gik fra et fisker-fanger-samfund til et moderne samfund på så få år, at det fik enormt store menneskelige konsekvenser. Så man kan sige, uanset om endemålet var eller skal være Grønlands selvstændighed, så kunne processen have været meget mere, have inddraget grønlænderne og have ladt grønlænderne sidde ved bordenden, og den kunne være gjort på en meget mere skånsom måde, selv hvis man mente, at målet var det samme, altså moderniseringsmæssigt set. Så det synes jeg er mega vigtigt, når jeg nogle gange møder danske historikere, for eksempel, som siger, at det er naivt, fordi Grønland var bare blevet et amerikansk territorie eller et eller andet. Det kan godt være, men der var altså også en måde at gøre det her på, som kunne have fået meget færre sociale konsekvenser i Grønland, og hvor der ikke skulle en lang kamp for hjemmestyre til, for eksempel. Så det er bare, jeg ved godt, det ikke var det, du spurgte til, men det fik mig til at tænke på det, dit spørgsmål. Og det der med, at det skulle gå så hurtigt, det kan man jo se, at den resolution, du har henvist til flere gange fra FN i 1960, slår fast, at kolonier har ret til uafhængighed. Og I kan huske, at jeg har snakket mange gange om, at det var det her ord selvstyre, man blev ved med at forholde sig til. Allerede i 60, altså 6 år efter, at Grønland bliver indlemmet i Danmark, så er der et andet klima i FN, som gør, at tonen er blevet skrappere, og det skriver Landung om flere gange i de arkiver, jeg har set hans, som alle sammen ligger inde i Rigsarkivet. Han skriver flere gange hjem til København, at I skal skrue tempoet op, fordi de antikolonilandene, altså de tidligere kolonier, Sovjetlandene, de bliver mere og mere kritiske. Der kommer også hele tiden flere og flere medlemmer af FN, og det er tit tidligere kolonier. Så de er, kolonilandene kommer i mere og mere i undertal. Og han skriver, at I skal gøre det hurtigt, mens det stadig er muligt. Og jeg synes, det er interessant, at i 60, der ændres ordlyden altså til uafhængighed. Så han har jo haft ret, faktisk. Ja. Tak for et rigtig godt uddybende svar. Havde du noget at tilføje til det? Eller? Nej, men altså igen, så er vi tilbage til den grundforståelse, vi snakker om, som hun siger, selvstyre. Bestemme over sig selv. Når man så bliver nødt til at udpensle det, blandt andet på grund af sådan nogle scenarier som det her, så er det jo meget forståeligt, at når vi snakker om selvstændighed i dag, jamen for vores vedkommende, om det er den ene eller den anden variant, hvor vi overtager højhedsretten, som der står i selvstyreloven, så er det jo meget mere håndgribeligt end den formulering, der har været lavet i FN. Men igen, man er nødt til at forstå, hvilket klima det her foregår i. Fordi FN tillader ikke at splitte suveræne stater op ud fra deres charter. Der står, at det her det er basically frivilligt for staterne at gøre det. Man må ikke gøre det mod deres vilje. Men det ser jo forkert ud, hvis man ikke vil gøre det som stat, efter at have sagt, vi er med på afkoloniseringsprocessen og lignende. Så formuleringerne har ændret sig. Ånden har været basically det samme, langt hen ad vejen. Men klimaet, det kører i, det er jo det, der har svinget. Og det er det, der bliver spændende at se, hvordan det kommer til at være i fremtiden. Tak for den uddybelse. Jeg tror, vi havde et spørgsmål herover først, før vi hopper til den anden side. Det er jo blot for at huske på, at tilbage langt tilbage til 20'erne, tror jeg, der blev Avanaksuaq, altså Thuleområdet og Østgrønland, det var styret fra statsministeriet, mens resten af Grønland, som var blevet sat i udvikling, blev styret fra Grønlandsministeriet. Og det betød også, at man fik indført forskellige love for Grønland i forskellig takt. For eksempel Vestgrønland,
der måtte man gerne få en juridisk far fra allerede 1963, hvis man var født af en mor, der ikke var gift. Men det var først muligt for østgrønlændere og for Thulebefolkningen i 1974. Og der må være rigtig mange ting og sager, hvor man har skilt befolkningen ad i forhold til, at man havde 2 forskellige ministerier, der styrede tingene. Og det var ud fra en devise, så vidt jeg har forstået, om at man skulle tage særlig vare på Thulebefolkningen og tage utrolig særlig vare på Østgrønlands befolkning, fordi man betragtede dem på en anden måde end den øvrige befolkning på vestkysten. Og derudover, jamen, så vil jeg selvfølgelig godt give mit besøg med, og så sige til Anne-Cath Stine, skynd dig og skriv bog nummer 2. Vi har brug for den. Vi har brug for mere af den slags, og vi mangler det i undervisningen, i folkeskolen og på GU og alle steder mangler vi relevant undervisningsmateriale, der handler om vores folk, vores lands historie osv. Og derudover så vil jeg selvfølgelig gerne opfordre Naleraq til, kan I ikke bekoste en oversættelse af den bog? Det er godt til dig. Tusind tak for kommentaren. Med logo på alle siderne. Nej. Og gisp. Ja, det der med, at jeg giver rettighederne frit, det tager jeg lige tilbage igen. Hvis der er nogle enkeltpersoner derude, der kan overskue og oversætte den her ved egen kraft, så vil hele Grønlands befolkning sætte stor pris på det. Men altså, jeg har jo snakket lidt med Anne op til det her. Har været i dialog faktisk siden sidste år, hvor jeg skrev til hende i forbindelse med den her bog her. Og jeg vil jo meget gerne stadigvæk hjælpe med at finde ud af, hvad der er af muligheder. Vi har ikke fået snakket så meget siden dengang, der har været travlt. Men jeg mener også, tusind tak for kommentaren, fordi det er helt klart, uden tvivl, at hele Grønlands befolkning vil nikke samtykkende til, at den bog den skal oversættes til grønlandsk. Så der må være en mulighed, og det er dem, vi bare skal lede efter nu. Jeg ved ikke, om jeg ved ikke, om jeg kommer til at afbryde. Nej, jeg vil bare sige som tilføjelse til Titters kommentar, at i de år, jeg beskæftiger mig med her, der bliver Grønlandsministeriet lagt ind som et departement under Statsministeriet. Det er ikke, fordi det har nogen betydning for dine kommentarer. Så vil jeg bare lige sige, at jeg synes, det er interessant, det du siger med, at man vil bevare og passe på Nord- og Østgrønland. Altså, fordi det har jo været det er så sjovt, det er det ikke. Igen tragikomisk. Det er så interessant at se, netop at G50, det er jo også et opgør med, at man har forsøgt at gøre det samme på Vestgrønland, eller i Vestgrønland, at man har i mange år, det er noget Søren Rud, som er historiker på KU, har skrevet om, at man har forsøgt at fastholde befolkningen meget spredt, fordi at den kongelige grønlandske handel levede af at kunne sælge spæk og skind og så videre. Der var det formålstjenestligt at have befolkningen spredt, og da man så skulle have et industrisamfund, så skulle befolkningen samles sådan. Så det er jo også det der med, man har bevaret kulturen, når det var formålstjenestligt, og assimileret kulturen, når det var formålstjenestligt, ikke? Og før du kommer ind, Pile, så jeg vil nemlig også meget gerne henlede opmærksomheden på, at du netop også skriver om det her aspekt i din bog, nemlig at man har jo en interesse i at beskytte den grønlandske kultur, fordi man har faktisk også en økonomisk interesse i at beholde den grønlandske kultur. Og det er noget, jeg ikke selv har researchet. Der læner jeg mig op af andre forskere, og der vil jeg anbefale, altså Søren Rud har en virkelig interessant bog om det, som handler om det, der går forud for det her, kan man sige, netop om, hvordan man fastholder befolkningen spredt og så traditionelt som muligt. Man er bange for, at mændene vil miste deres evner til at være fiskere og fangere, fordi det sådan set er det koloni, monopolet lever af. Undskyld, jeg afbrød dig. Bare for at sige, det er ikke, jeg vil ikke tage æren for det arbejde, det er der andre, der har gjort det arbejde. Og Pelle, du har noget tilføje? Der er 2 små ting. Den ene, det er jo, at
Det hænger lidt sammen med det spørgsmål, der kom før. Hvorfor er de ikke andre partier med? Vi kan ikke oversætte den af den grund, at vi vil ikke have det skudt i skoene, at det er en Nalerachs udgivelse. Altså den kan simpelthen ikke blive politisk, den der. Det må den ikke. Det her, det er fakta, der bliver afdækket på en sober måde. I den hører nemlig en masse uretfærdigheder, der er opstået sidenhen. Vi har lige hørt, hvordan danskerne har påstået, og jeg gentager påstået, at vi nu er ligeværdige. Og på trods af det, så er der ved lov i Danmark vedtaget juridisk faderløse. Vi kender spiralsagen, vi kender eksperimentbørnene. Vi har højesteretsdommen fra 2003 om, at der kun findes ét oprindeligt folk i Grønland, Inuit. Hvad med Inuit? Hvad med Inuit? Det hele bliver ligesom blot kørt ind over, at vi jo alle sammen danske statsborgere, så det kan være lidt lige meget. Det er jo den opfattelse, jeg har og følelse af det her. Og det er derfor, når vi går ind og kigger på oversættelser lignende det her, det vi har gjort, vi har fået oversat ILO 169, den ligger på vores hjemmeside. Vi har også fået oversat resolution 1514, den, hvis ikke den allerede er det, skulle meget snart gerne være på vores hjemmeside. Og så er den sidste, det er 1541, tror jeg det er, vi har fået oversat også. Og hvorfor er det vigtigt for os at oversætte de der ting? Det er fordi, vi skal tolke i den, men vi vil helst gerne have, at der var nogle andre, der havde oversat det her. Det, som hun beskriver her, det er manglen på viden i 53 havde en bestemt effekt. Mangel på viden i dag har fuldstændig samme effekt. Hvorfor er vores grundlæggende rettigheder ikke oversat af blandt andet naalakkersuisut, når det drejer sig om det lovgivende del? Vi har kun UNDRIP fra 2007, som er oversat. Men det er det, der ligesom kan betegnes som en soft law, sådan en god opfører jeg ordentligt ting til danske myndigheder. Men ellers har vi intet af det, der giver os nogle grundlæggende rettigheder oversat. Og der er nogle ting, vi gerne vil gøre, og kan gøre. Det har ikke været billigt at få det oversat. Men det her, den må ikke blive politisk af den grund, vi snakker om før. Det skal ikke være Nalerachs arrangement, som betyder, at det var vores holdninger hele tiden, som hun understøttede. Det sætter stor pris på. Ja, vi skal også sige, at nu har vi jo et kvarter tilbage, så vi når de sidste spørgsmål, vi bruger det sidste kvarter til spørgsmål, men det er klart, at alt, hvad vi har snakket om i dag, man kunne sagtens stykke ned i nogle kaninhuller og rabbit holes, og snakke meget mere om det. Der bliver nævnt spiralskandalen, eksperimentbørnene, juridisk faderløs. Det er alle sammen emner, man kunne dykke meget længere ned i, og som vi håber, at man kunne dykke længere ned i fremtidige arrangementer. Fordi det er sikkert og vist, at den grønlandske befolkning ikke har haft den store adgang til den viden, vi også ser i dag. Vi har et spørgsmål her. Tässä kada parinassuga soonami atuakiortu paasiniarsimasaan nalaani putaamanik iffinni pilersin qaqqammernerani tausoonami taamanikorniili FN amnutarternikoruissuuq inuia taaguutersorneri аллангорникууппут ниган оқарсинаагунаараппут никууут арфиккармуун таасалерникууут инуит нунауми нунатсиум наюаллит инуиуппут инуин таасерпаат таалу таасалерлуи наатсиу ааласкаан ида таамаалста аамсоорнами сокутииннартуа атуаккиартуна калаасинутсанеқарнсаа соорнами камматтуутииссуаа кисианни уанга аама тиккиккусуппара намминерсулерсиманерпут юун инатсиуиат 2000 аама қақилертариарпарпут соонам тассун тунгатингиккалуарлугу кисианни таакку писсутсит тааманикку аторнеқарт намминерсулнер налаани аама писимасоқарпо аллааффиссоорлер суа има акисутигисарпо танмаккипплоктискуининган акисунерусумут уллуинангуараангит калаасина аллааффиссорникку анигаартуусқарфинеқартарпо сулифқарфитамарми сулифқарфинаминерсортут институтиунит тааман оқартармата таалу сулиниақатиги ассиингитту таамааттуми қаққилигассақақаагут уна аасаагиун аасаққаатаасиннаавоқ таалу аама эссеққиссарурлуу пиил оқарнаа таан оқалуусарисариаққақуиппут политиккик парти илангуссуунагит
атассам соонам пекатаасуккися партиилерсуунаtik тааматуаамтас уяртуара наминерсуnnеқартуссаанерпу иун инатсиуан атулерсимасарпут аама таамат оқалуусерисагиппут қунақ Rønnav Sok, tak for kommentaren. Jeg vil høre, om der er flere spørgsmål blandt publikum. Jeg har en til Det er her. mere et lille forslag, sådan så Annie og Kirstine kan gå i gang med den anden bog. Om vi kan lave en fundraising til Tida Ravn til oversættelse af bogen til Det var en grønlandsk. god idé. Tak for kommentaren. Vi har et spørgsmål her lige bagved. Her. Hej. Hej. Jeg undrer mig lidt. Du skriver i bogen, at Hans Hedtoft, han mener ikke, at han kan forsvare Grønland. Men du siger selv i dine meninger, at du gerne kunne tænke dig, at Grønland hjemtog udenrig. Men Nå, nej, det er ikke en holdning, jeg har. Det var bare, jeg spurgte, det var et spørgsmål om, hvad forskellen var på, at Grønland hjemtog udenrigsområdet, og så på at være freely associated. Så det var ikke, det var et spørgsmål til Pelle, men undskyld, fortsæt bare. nej, men du mente bare, at sikkerhedstingene, det skulle være i Danmark. Nej, det er ikke noget, jeg mener. Nå, okay. Nej. Det handlede om, hvad er forskellen på den selvstyreordning, der er nu, hvis man hjemtager en række områder, og så en free association, som er det Pelle snakker om. Fordi i de free associated stater, der er, eller områder, der er, deres sikkerheds- og forsvarspolitik bliver varetaget af den stat, de er associeret med. Så det var bare et spørgsmål om, hvad forskellen for jer er på den ene løsning og den anden løsning. Jeg prøver sådan set at holde mig helt ude af, hvad der er det rigtige og det forkerte. Det har jeg ikke nogen holdning til. Svarer det på det? Godt, ja. Og hvis jeg lige må følge ganske kort op. Og det jeg prøvede, at der måske kan være uklart, fordi det er tekniske ting, vi snakker om. Når jeg siger forskellen mellem at overtage udenrigskompetencen, hvis jeg kan sige på den måde, fra Danmark, når Danmark siger, det må I ikke, så betyder det, at i en free association, så har vi overtaget højhedsretten, så bestemmer vi, hvad vi vil. Hvis man for eksempel kører eksemplet videre med USA, og siger, at vi laver en forsvarsaftale med USA, så betyder det ikke, at USA kan gøre, hvad de vil. Vi kan til enhver tid sige, så stopper vi. En free association med højhedsret betyder nemlig, at man har ultimativ indflydelse på det, man laver med partneren. Så i dag har vi ingen indflydelse på, hvad Danmark foretager sig udenrigspolitisk om Grønland, fordi de har højhedsretten. Vi har den der foregivelse af at høre os, men det hele er bygget op på en argumentationsform på, vi skal helst sige ja til det, de har fundet på. Det er ikke den anden vej rundt, hvor de ringer til os og spørger, hvad kunne I tænke jer? Det er det scenarie, man skal forestille sig. Forskellen på at have højhedsretten, så er der nogen, der ringer og spørger først, hvad vil I? Så skal vi nok finde ud af det sammen. I dag er det omvendt. Vi har en idé om, vi skal det her. Hvad synes I om vores planer? Det er for at illustrere forskellen. Så en præcisering er, at bare sådan, så vi er sådan helt klarhed over det, free association er en politisk model, som gør, at man bliver en selvstændig stat, men man har en samarbejdsaftale med et andet land. Og den samarbejdsaftale, den kan man til hver en tid gå ud af, fordi man er et selvstændigt land. En free association vil gøre, at Grønland, hvis vi får det, når vi får det, så har FN anerkendt det, og hvis ikke man ønsker at fortsætte den aftale, man har med for eksempel Danmark, hvis det er Danmark, man har den aftale med, så kan det være, at man kan lave det med et andet land. Og en ting er helt sikkert, der er nok interesse fra mange forskellige lande i både Arktis og i Grønland, og det vigtigste, altså nu, hvis vi skal snakke lidt politisk her, det vigtigste er, at vi er i stand til at bruge den leverage til at forhandle med, så Grønland kan stå bedst muligt. Lige afsluttende over i forhold til free association her fra mig. Vi har lige et spørgsmål heroppe foran. Nå, okay, der var måske et først hernede. Ja. Hallo. Hallo. Siullom qenaruissuartaama at du er Kirsiman inni. Der er jo nassaarisat immaqalunit konkludeerikkatit isigilerlugit kamannartoriussuugamik kalaaviulluni
der eqqarsarnarsilluni FN-nimut haakkimut eqqartuussium Danmark-tunniuneqarsinnaanersu taanartaa eqqarsaatiinikuuyuk immaqalunni misissornikuuyuk FN-ni pillugu misissugaqarsimarpalukkavi aamma piilikku akisinnaavaat. Ja, altså tak for spørgsmålet. Og igen, det har jeg ikke undersøgt direkte, men som jeg sagde lidt tidligere, så de folkeretseksperter, jeg har spurgt om det, de siger, at med den selvstyrelov fra 2009, så har man sådan set rettet op på de problemer, der var ved det, der skete i 53. Jeg har ikke undersøgt muligheden, jeg tænker, at det i virkeligheden ligger hos den grønlandske regering, hvis der skal rejses en sag, at det ikke er noget, jeg som sådan har noget med at gøre. Jeg lægger informationerne frem. Jeg har aldrig tænkt på det, før du spurgte. Det er et spændende spørgsmål. Og jeg skal bare lige høre, havde du noget til for, jeg ved ikke om du... Det som uadama torlunamisiu atuarnerani kamammeqattainneippu uannu pingaarnerpaq qanorlun pisimaaluarpata suniarpugut uagut aliangernissa tassungalo tatillu niuillaqqinnerpingaaruterarpo qarsinnaalluni imajortigisum pineqarnikuugut taarsiviginerarniarpuut tassani free association muueqqartukkatsin isumaqatiginniarnermu ilaatikkusoqaagut kisanni uani aornertorsuutigassaqut partiamerlanerusussaaluat tatanneqqartorluorniarutsugut tassani atsaina peqquterartuk tungavia ilumorluinnaami tikidikkamuani partinuam assiingissutaisinnaaruйоруйугут. Jeg tror, vi har lige 5 minutter tilbage, så måske vi kan lige nå hurtige spørgsmål. Vi havde et heroppe foran, og så kan vi måske nå en sidste efter det, før vi runder af for i aften. Der var her. Du var med i et podcast, P3, tror jeg, statsministerens godnatsang eller et eller andet. Ja. I 3 dele. Ja. Ja. Og deri nævner du meget kort, lidt som en cliffhanger, inuit, der blev tvangsflyttet fra Qaanaaq. Ja. At de havde 5 dage. Ja, det er også med i bogen. Ja, det er nævnt meget kort, og du nævnte kort, at det er jo et af de ting, man kan undersøge. Om det var i direkte relation til afstemningen til den nye grundlov. Ja. Kan du uddybe det? Ja, nej, jeg tror, eller det jeg mente med det, måske har formuleret det kluntet, men det jeg synes er bemærkelsesværdigt, det er, at hele sagen om flytningen, der har jo været et retsligt efterspil, og i Højesteret, der fik befolkningen medhold i, at de var blevet tvangsflyttet. Men de fik ikke medhold i, at de har krav på området. Og det, der blev henvist til, så vidt jeg kan forstå, uden at være jurist, men i det, jeg har læst om sagen og udlægninger af den, at så blev der henvist til ejendomsretten, som ikke var omfattet. Altså reglerne om ekspropriation og ejendomsret var ikke omfattet, galt ikke for Thulebefolkningen, fordi grundloven ikke galt for Grønland. Og det interessante er jo så, at det gjorde den 5 dage senere. Så når man ser på, når jeg kigger i arkiverne, så kan jeg se, at der fra amerikansk side, det var amerikanerne, der gerne ville have, at befolkningen skulle flyttes, men man lagde også an til, at der kunne være, at det kunne ske over flere somre. Altså det behøvede ikke at ske med det samme. Og noget af det, der selvfølgelig også var meget problematisk og meget ødelæggende, det var jo, at det skulle ske så hurtigt. Det var selvfølgelig ikke det eneste problematiske. Selve flytningen er problematisk i sig selv, men det blev endnu mere traumatisk af den hast, det skulle foregå med. Ikke? Så, og der er ikke rigtig nogen forklaring på, hvorfor det skulle være. Så jeg spekulerer bare på, om det er en tilfældighed, at grundloven træder i kraft kort tid derefter, eller om man har haft meget travlt med at gøre det, netop for ikke at støde ind i hele spørgsmålet om ekspropriation.
det kan jeg ikke dokumentere. Jeg har ikke set noget dokumentation for, at det er sådan. Det er bare en spekulation. Nogle gange, når man sidder og laver sådan et arbejde her, så laver man en stor tidslinje og begynder at få øje på, hvordan tingene ligger i forhold til hinanden. Og det kan godt være en øjenåbner nogle gange. Men ja. Tusind tak for spørgsmålet og svaret. Vi havde lige et spørgsmål først herover. Der var en, der rakte hånden op her. Vi har ikke fået så mange spørgsmål ned bagfra. Der sidder også en Der sidder en til. Altså hvis folk har 5 minutter ekstra, så kan vi godt lige gå 5 minutter over tid her. Ja, tak. Og tak for et godt oplæg. Jeg er, fordi jeg ikke ved så meget om det, så derfor kommer der måske et dumt spørgsmål herfra. Min forståelse, for at vi taler selvstændighed, min forståelse af det, måske skrevet i 53, at på sigt skulle Grønland blive selvstændig. Jeg ved ikke, om det er rigtigt forstået. At der skulle ligesom give en døråbning på, at man på sigt bliver selvstændig. Nej, altså... Nej, okay. Det du så, hvor det stod, det var i en juridisk vurdering af en juraprofessor i København, som sagde, at det her vil være det rigtige at gøre. Men det blev censureret af den danske stat, så hans vurdering af, hvad der var det rigtige folkeretligt at gøre, blev hemmeligholdt for grønlænderne. Men det var det, han vurderede netop, at man kunne få en form for hjemmestyre for på sigt at få uafhængighed. Så det var ikke forkert, det du sagde, det var bare, det var en juraprofessor, som fik mundkurv på. Og der kan jeg måske også tilføje, at det er så Alf Ross, som Anne her henviser til, som man kan læse meget mere om i bogen. Og det er også noget, man kan dykke mere ned i, fordi den proces, man så med Alf Ross, der ligesom gav sit besyv med og sagde til de danske myndigheder eller til statsministeren, at man havde altså gang i noget, der ikke var helt der stemte overens med FN-pagt 73. Og den proces, hvor man ender faktisk med at få presset ham til at sige, det skal man ikke snakke for højt om. Det er jo en proces, man bliver nødt til at kigge lidt nærmere på, eller hvis man kan få adgang til mere viden. Den er dokumenteret af Udenrigsministeriet selv. Det ligger der. Der er faktisk en sekretær eller en embedsmand i Udenrigsministeriet, som har gjort mig den store tjeneste, dengang det foregik, og lave sådan et resumé af sagen. Så det ligger der. Så selvom man kan finde spor af det over det hele, så er der også lavet et helt resumé af Ross-sagen, hvor man kan se, hvordan han bliver lagt under pres, og hvordan han skal mønstre i statsministeriets side skoleret over for udenrigsministeren, og statsministeren vil stadigvæk ikke bøje af. Så tager han hjem igen, han bliver ringet op af udenrigsministeren. Altså, de lægger så vanvittigt meget pres på ham. Og jeg har prøvet i Alf Ross' privatarkiv at finde dokumenter på det, fordi jeg tænkte, det må have været en utrolig frustrerende proces for ham. Må ikke der er et dagbogsnotat eller et eller andet. Jeg har ikke kunne finde noget. Jeg har også haft kontakt til 2 af hans børn for at spørge, er det noget, han har nævnt senere hen? Det er ikke lykkedes mig at finde nogen... Han har aldrig nævnt det for sine børn, men det er ikke lykkedes mig at finde nogen kilder på det fra hans side heller. Det eneste var, at hans datter fortalte mig, at da jeg forklarede hende forløbet, så sagde hun, at det hun fuldstændig rystede over at høre, fordi han var sådan en mand, man ikke kunne. Han var overhovedet ikke bange for konflikt, og en, der stod fast på det, han mente, og meget sådan retskaffen, og troede på det. Altså hvis han havde givet en vurdering, så var det det, han stod fast på. Så hun er meget overrasket over, at det lykkedes dem at få ham til at føje sig. Han er meget kendt juraprofessor, har skrevet adskillige bøger om international folkeret, lærebøger i folkeret, man stadigvæk læser på universitetet, så han var den højeste autoritet, kan man sige, på det område i Danmark dengang. Vil du have noget til for her? Ja, jeg skal gøre det kort, og det er den frustration, vi nævnte om på grønlandsk lige før, når man læser det her. Den uretfærdighed, det er den, vi snakker om, når vi snakker om selvstændighed. Det har ikke noget med danskere at gøre. Det skal jeg gøre helt krystalklart. Det er det staten Danmark, der gør nogle ting og sager. Det er ikke den menige dansker. Præcis som hun sagde lige før, hendes opfattelse deler jeg også. De fleste danskere, de støtter i en eller anden form det, vi gerne vil.
om det er det ene eller det andet. De vil helst gerne have, at vi ikke skilles som uvenner. Det kan man godt sige på en pæn måde. Men det er den uretfærdighed, som staten har foretaget sig i 53, som vi bruger her som omdrejningspunkt, fordi der er nogle ting, jeg har kunnet se nogle ting igennem de ting, vi har afdækket, som vi ikke har forstået hvorfor, som hun forklarer på en meget forståelig måde. Og det er den uretfærdighed, der gør, at man bliver sådan lidt harm og tænker, det her er uretfærdigt. Men sådan er politik, og sådan er stormagtspolitik især. Det kan være hamrende uretfærdigt. Det vigtigste er bare, som hun også nævnte, der er juridisk rettet op på mange af tingene, med hensyn til vores ret til selvstændighed med selvstyreloven. Så igen, så er det tilbage til, hvad vil vi? Men det er vigtigt at forstå, hvor vi kommer fra, når vi sidder og snakker om den her bog, synes jeg. Tak for at uddybe det, Pille. Jeg tror, vi havde måske et sidste spørgsmål ned fra bagerste række. Yes, jeg synes, jeg så en hånd før. Det er godt, vi får de bagerste rækker med os. Nemlig. De billige rækker. For det første, tusind tak for den meget betydningsfulde bog, du har udgivet. Kæmpe respekt. Tak skal du have. Og så har jeg spørgsmål, ikke for at være løseslukker eller punktere gassen, men hvad skal der til for at ligesom give stafetten videre til grønlandske forskere og se, nu skal I til at skrive bog. Ja. Altså måske en efterfølger, eller Synes jeg, du må meget gerne skrive efterfølger, Ja. men Jeg forstår, hvad du mener. Ja. jeg synes, der mangler ret meget bøger skrevet fra grønlandske øjne. Enig. Når man starter på universitetet, de nyeste bøger, vi læser, så tænker man fra visse øjne. Ja, altså, det kan jeg godt forstå. Hvorfor er der skrevet overhovedet på den måde? Ja. Altså, det var bare det. Nej, jeg synes, det er et super godt spørgsmål. Tak fordi du stiller det, og det er noget, jeg også har tænkt meget over, og en af grundene til, at jeg har besluttet, at det projekt, jeg arbejder på nu, gør jeg med en grønlandsk medforfatter, fordi at det er mega vigtigt, hvem det er, der taler, og normalt, når jeg holder foredrag, nu sagde du, at jeg ikke behøver at sige det i dag, eller det vil tage dyrebare minutter, men jeg plejer at slå meget klart fast, at selvom jeg det godt kan ligne, at jeg har grønlandske aner, at jeg er dansk, og at det gør jo noget ved de øjne, der ser, og det synes jeg er super vigtigt. Jeg synes, en af de ting, man kunne gøre for at få grønlandske forskere mere på banen i forhold til sådan manpower, og noget jeg har foreslået i et debatindlæg i Altinget Arctic, det er for eksempel, at når der nu skal være en historisk udredning, som snart bliver sat i gang, at man med det materiale, man gennemgår i arkiverne, men også hvis man er på kysten og laver interviews, at man lagde det ud i en åben database, hvor så specialestuderende og Ph.D.-studerende og sådan set også bachelorstuderende i Grønland, men også i Danmark, havde adgang til det, fordi problemet med at lave forskning eller undersøgelser her i landet, som med så meget andet, det er jo logistisk. Altså, det kræver, jeg fik penge fra Kim Wall-fondet for at rejse rundt og indsamle interviews, men det er jo svært for en studerende at gøre. Det kræver enorme ressourcer, men hvis man nu kunne på en eller anden måde have et stort digitalt arkiv, så forestiller jeg mig, at hvis der er indhentet en masse materiale, så kan forskellige projekter tage forskellige vinkler på det. Fordi der vil være rigtig meget, de kommende historiske udredninger ikke får med. De kan ikke tage det hele med. Men så kan det være, at der er en dygtig studerende eller forsker på Elise Medusa Fik, som siger, at jeg kunne faktisk godt tænke mig at kigge på det her aspekt, og så se, hvad ligger der af arkivalier og interviews, som jeg kan bruge til det. Også fordi mange af arkivalierne jo ligger i Danmark. Det skal der jo være adgang til for grønlandske forskere, også herfra, synes jeg er super vigtigt. Så det vil være mit forslag til en måde at gøre det mere tilgængeligt, og gøre, at man sådan på en eller anden måde kan crowdsource forskningen og udredningen omkring de her ting. Og med de ord, så vil jeg afslutte aftenens samtale. Vi er gået lidt over tid, og jeg er rigtig glad for, at vi gjorde det, fordi det betyder faktisk, at I rent faktisk var interesseret i at få noget mere viden.
Jeg vil sige tusind tak til dig, Anne, fordi du Tak ville for deltage i den her invitationen. samtale, og Pele Det var en selvfølgelig, fornøjelse. og den her utrolig spændende samtale, som jeg håber, I alle sammen har fået rigtig meget ud af. Og jeg tror, alle har fået indtryk af, at du er en fænomenal forfatter, og at vi gerne ser, at der kommer noget mere research for dig, fordi Modtaget. du har gjort et godt stykke arbejde. Tusind Så tak. tusind tak. og Tusind tak for opmærksomheden. Ja. Tusind tak til jer alle sammen. Tusind tak. Tusind tak. Tak fordi I kom. I må have en rigtig god aften, og husk, at Anne har en hjemmeside, der hedder AK Hermann. Så kig gerne på den, hvis I vil have mere information om hende og følge med i hendes arbejde. Tusind tak for i aften. Og husk crowdsourcing til Tida. Yes. Nutsonia Sevat Tida. Går I nok?